Velkommen til byrådsmødet. Til byrådsmødet i dag er der afbud for Single Dennis, og i hendes sted er Sten Skovhus indkaldt. Derudover er byrådet mødt fuldtalligt frem. Inden at vi går til behandling af sagerne, så er der tre tilhører, der har indtegnet sig på listen her til spørgetiden. Den første er, nu må du undskylde mig, hvis jeg ikke siger dit navn rigtigt, Ilse Hirsdal. Hededal, undskyld. Værsgo. Jeg skal prøve at se, om jeg kan holde mig opret til at opdele, men det er det ikke godt. Ilse Hededal, og jeg bor Gildbrovej nummer 42 her i Ishøj, og det er Vild Vandgård nummer 1. Jeg har i 18, der tror jeg, ud i bestyrelsen. Jeg har været i 12 år, og har så siddet i hovedbestyrelsen og trådt af for et halvt år siden. Før i tiden, når folk flyttede fra lejligheden, så blev badekarret fjernet. Ganske automatisk. Det gør de så ikke mere. Jeg kender to steder, hvor det ene sted er på Gildbrovej nummer 56, første til højre hos en mand, der bliver 89, den bliver mig, og konen bliver 86 sidste juni. Der må manden sidde på badet på toilettet og blive badet hver uge, for han kan ikke komme op på badekarret. Konen skal så gøre badeværelset rent bagefter, og så søgte jeg om, om de kunne få fjernet badekarret. Det gør man så ikke, fordi om 3 år, så skal der indledes en renovation af badeværelset ved faldstammerne. Så talte jeg med Ole Bækman, som sagde, at man ville prøve at få en hjemmehjælper til at hjælpe med at gøre rent. Men de er så ikke gået i stand endnu. Jeg har også et andet tilfælde, det er Gildbrovej nummer 3, anden til højre, hvor manden har fået ordnet begge hofter, kan ikke komme op i badekarret, kan ikke komme ned, og konen må hive sig op ved, hvad hedder, blandingsbatteriet. De må heller ikke få det fjernet. Hvis der går 3 år, så er dem i nummer 56 døde for længst. Er det virkelig Danmark, og vi behandler de gamle mennesker sådan? Det kan ikke have sin rigtighed. Det er uværdigt. Det er bare min holdning. Jeg glæder mig ikke til de gamle. Hvis det er sådan. Nu har jeg ikke noget badekar, så det er ikke det, jeg kan komme ud i et problem. Men jeg kan ikke høre på, at Ulla og Erik, at de skal leve sådan. Det er ikke være rigtigt. Han kan ikke komme ned, han kan ingenting. Han kørte galt for 2 år siden og har faktisk ikke gået ud af hjemme siden. Er det sådan, vi behandler de ældre? Jeg spørger. Ja. Vi kan jo ikke kommentere på enkeltsager her i byrådssalen, det må vi ikke. Jeg kan ikke give et svar på, hvem der har hjemmel til at lave ændringer i boliger, som jo ikke er kommunens boliger, men som er Vildbanegårds boliger. Så der er vi nødt til at undersøge dit spørgsmål lidt nærmere, og så vende tilbage til dig med et svar. Din adresse er noteret her, så du får et svar på mail. Ja, vi skal ikke diskutere borgernes enkeltsager for åben mikrofon. Men vi undersøger, om kommunen har hjemmel til at foretage boligændringer i lejeboliger, og så vender vi tilbage med et svar. Tak. Selv tak. Den næste spørger er Kjeld Bertram. Inden jeg starter, vil jeg lige sige, at jeg har lagt alle mine spørgsmål til fri afbenyttelse. Dels hvis der er noget, I ikke når at få fat i, og dels hvis man tager referat her på samme måde som i visitationen, så er det noget lempeligt. Jeg skal lige spørge dig, Kjeld. Dine spørgsmål, har du afleveret dem skriftligt? Nej, de ligger derovre. Okay. Til fri afbenyttelse. Og mit spørgsmål, primært til borgmesteren, og formand til Social- og Sundhedsudvalget. Hvordan sikrer man sig, at Ishøj Kommune overholder loven? Herover, hvis man stiller spørgsmål, der skal behandles længere ned i organisationen, og svaret, der kommer tilbage, hvordan det er valid, gennembehandlet og ifølge loven. Hvordan føles sig på manglende kompetence i visitationen og juraafdelingen? Borgmesteren er i hvert fald bekendt med svar på spørgsmål til diverse ledere, som hvis det kommer tilbage, så er det standardsvar. Nogen ser på det. Sygeplejersken ser på det. Jeg er ikke sagsbehandler. Juridisk udenomsnak. Tilfældige ankesager er indsat
som intet havde med min sag at gøre. Jeg kan ikke forestille mig, at det kun er min sag, det er sket. Noget andet. Hvad er det for en lederprofil, man bruger, som tilsyneladende kun passer på sygeplejersker? Min BPA har taget over 3 år grundet lovbrud på lovbrud. Borgmesteren, Brede, Amdisen, chef for Center og Voksne Velfærd, Helle Madsen, har under hele forløbet været informeret. Der kører stadig en verserende sag. Trods social- og sundhedsminister Astrid Kraus klare udmelding, det vedrører en stomihåndtering. Det er en unødvendig kommunal udgift på mindst 80.000 kroner per år. Ishøjs Kommunes reaktion, endnu en kvalitetsstandard, hvor der stort set står køber elastik i metersmå. Tak for ordet. Tak for det. Det var et spørgsmål stillet til mig som borgmester og til Erkan Japitsi som socialudvalgsformand. I Ishøj Kommune går vi rigtig meget op i at overholde loven, og vi mener også, at vi med den tilføjelse, vi har lavet til kvalitetsstandarden for BPA-ordning, er inden for lovens rammer. Og hvis i og med, at du og andre, der har en BPA-ordning, har rejst tvivl om det, så har vi på den foranledning taget kontakt til ministeren på området for at være sikre på, at den tolkning, vi har omkring, hvornår noget er en sundhedsydelse og hvornår noget er en ydelse inden for sociallovgivningen, at det bliver fulgt. Så vi har jo været i dialog en del om det her, både du og jeg og den næste spørger i salen også. Så vi er i gang med at undersøge, om den kvalitetsstandard, vi har, er inden for lovgivningen, hvilket vi jo selv vurderer, den er. Ellers havde vi ikke udarbejdet den og lavet den tilføjelse, som blev lavet i forbindelse med møde i Social- og Sundhedsudvalget den 24. marts. Erkan, har du lyst til at supplere? Jamen, altså kort, jeg vil bare lige kort sige, at der har jo været lidt tvivl om i forhold til det med, at blandt andet stomiposer er en del af en BPA-ordning der, og det har vi ligesom for ligesom at komme over det, jamen, så har vi jo tilføjet det til vores kvalitetsstandard, indtil vi får en tilbagemelding fra ministeriet i forhold til, om det er en del af den som standardpakke. Ole Vedel Brandt. Ja, tak. Vi har jo her i Ishøj en borgerrådgiverordning. Og det vil sige, hvis man er i tvivl om man bliver snydt for en ydelse, man mener, man har krav på, så kan man jo starte med at tage kontakt til vores borgerrådgiver, der så vil hjælpe med at finde ud af, hvad der er op og ned på det. Og hvis borgerrådgiveren også finder, at det er tvivlsomt, så vil man jo gå videre til de rette instanser i første omgang på rådhuset og finde ud af, hvad der er op og ned i det, og så vil det jo i mange tilfælde komme på sin plads. Og hvis det ikke kan komme på sin plads der, så kan man få hjælp til at klage videre til de klageinstanser, der nu engang er. Og det vil jeg da opfordre dig til, at du benytter dig af sådan en ordning. Punktet her skal jo ikke udvikle sig til en debat mellem byrådsmøderne, eller byrådsmedlemmerne. Spørgeren rettede spørgsmålet til borgmesteren og socialudvalgsformanden. Men nu gav jeg ordet til Ole Vedel, og jeg giver også kort ordet til Said Ahmed Özkan. Værsgo. Jamen, ja tak. Vi har jo som byrådsmedlemmer jo lov til at kommentere ifølge vores forretningsorden. Når man hører sådan nogle historier, det er meget triste historier, så bliver man faktisk meget trist. Og at henvise til nogle mennesker, som faktisk er meget svage i forvejen, til en borgerrådgiver, der skal behandle, og jeg skal komme efter dig. Så nogle personer, de skal have nogle akutte hjælp hurtigst muligt. Det er nogle ældre mennesker, det er nogle svage mennesker. Det skal håndteres på en helt anden måde. Vi har en helt stor apparat, en sundhedsapparat, der kan tage hånd om det her. De skal have nogle hurtige hjælper, der skal ske et eller andet, og det er faktisk nu, fordi sådan nogle historier, hvis det udvikler sig, så kommer vi på landsplan, og det bliver ikke sjovt. Og sådan nogle mennesker, som har arbejdet rigtig, rigtig meget lang tid og blevet ældre, de skal behandles ordentligt. Og det er vores pligt som byråd. Tak for det. Nu er det sådan, at der ikke er nogen, eller
Kjeld Bertram, som rejser sagen her i dag, både i forhold til sin egen sag og i forhold til BPA generelt. De får jo hjælp, alle de borgere, og det gør de, fordi de er bevilget til det. Det, den her tvist handler om, det er, om det er hjælp inden for sundhedsloven, eller det er hjælp inden for serviceloven, og hvem der i givet fald skal yde hjælpen. Men hjælpen bliver givet. Det er vigtigt at holde fast i. Annelise Madsen for en kort kommentar. Ja, tak. Jeg vil lige minde om, at i Social- og Sundhedsudvalget, der har man en overordnet vision om, at alle borgere i Ishøj Kommune får de samme muligheder for at leve en normal tilværelse. Og en normal tilværelse kan man, hvis man har den uheldige situation, at man er svært handicappet, klare ved at få en BPA-ordning, altså en privat hjælp, som man selv ansætter, og så dermed har den hjælp i døgndrift, eller hvor meget der nu er nødvendigt, som man har brug for. Personlig assistance hedder det. Og Astrid Krag har jo netop kommenteret på denne her sag direkte og siger, at i det omfang en borger uden funktionsnedsættelse selv ville kunne skifte en stomipose, så vurderer Social- og Ældreministeriet umiddelbart, at en sådan opgave også ville kunne varetages af en hjælper. Dette beror dog selvfølgelig på en individuel og konkret vurdering. Så det er jo noget, hvor at vores gode borgere her bakkes op af Social- og Ældreministeriet. Og som jeg også sagde under vores udvalgsmøde, hvor vi havde det oppe, der synes jeg jo, at vi skulle have haft brevet fra Astrid Krag med ind over fra start af. Det fik vi ikke, eller det havde vi ikke. Det er så vedhæftet senere til referatet, så nu kan alle se det, også borgere, der går ind og læser de her dagsordner og referater fra udvalgsmøderne. Jeg synes jo, at vi skulle lægge os fladt ned og sige, at i det omfang, at man hidtil har kunnet have lov til at få BPA-hjælperne til at skifte og gøre de ting, som man ellers, hvis man ikke var handicappet selv, havde kunne udføre, så skal borgerne selvfølgelig også have lov til at bestemme, at hjælperen fortsat skal kunne udføre de her opgaver. For det er jo det hele ideen er, netop at man skal kunne føre et almindeligt liv. Der står, borgere med handicap udgør en ressource. Det er det, som vi arbejder for i Social- og Sundhedsudvalget. Og at der ydes hjælp til selvhjælp, så den enkelte så vidt muligt kan tage vare på eget liv og deltage aktivt i samfundslivet. Og det her, at man ikke har kunne få lov til at få hjælperen til at skifte sin stomipose, har netop gjort det umuligt for nogen at føre det normale liv, som de har krav på. Og det er jo derfor hele denne her polemik er kommet op. Så ja, jeg håber virkelig, at vi kan lave en bedre ordning, end det, der lige er fået ind, fordi det er stadig ikke godt nok, efter min mening. Tak. Tak for de bemærkninger. Den næste spørger er Conny Bjørn. Hvordan Ishøj Kommune sørger for, at hovedformålet
hovedformål et frit og selvstændigt liv på lige fod med borgere uden handicaps. Men det at blive lovligt, det bliver overholdt, hvis nu de her borgere med DPA får nej til, at de her handicap hjælper for tømme og skifte de her skrivekurser. I øjeblikket så, og i for øvrigt, er det noget, som der altid er blevet gjort af handicaphjælper, og pludselig er det ændret inden for få år, men kun i få kommuner i landet. I øjeblikket så pålægger de borgere med stomi og BP befinder sig på deres hjemmeadresse på bestemte tidspunkter hver dag for at få tømt en kruse. Hovedformålet af BPA, som er netop har sagt det her år, det er det selvstændige liv på lige fod med borgere med handicap. Der er en mand borgere med BPA, der på arbejdsmarkedet, hvordan fint skal de gå hjem og befinde sig, undskyld, jeg har meget befinder sig i deres hjem for at få tømt en kruse, når de befinder sig på deres arbejde. Det betyder så, at sociohjælper skal ud på borgerens arbejdsplads for at tømme en pose. Det koster en bundpunkt af skatteborgernes penge. Jeg har nemlig udregnet tre borgere med BPA og stomi, der har en hjælper, som bliver betalt af det offentlige, hvis de skal have en sociohjælper hjælp og tømme pose. Cirka 4-5 gange i døgnet. Det koster 850.000 kroner om året af skatteborgernes penge. Samtidig med, så mister den her borger den mulighed med en lille selvstændig på lige fod med borger uden handicap. Så er hovedformålet i en BPA-ordning. Det er derfor, det så lavet sin tid. Så det, der sker nu... Conny, du har 2 minutter til dit spørgsmål, så du skal til at runde af. Det, der egentlig bare siger, det her, som jeg har sagt, det er, at vi får begge to fuldt løn. Handicap-hjælperen står ved siden af, kommer sosu, tømmer en pose. Og nogle gange er det med sosu 2 timer forsinket. Det er en halv film, det er en halv teatertur, det er en halv besøg med familien. Det er ikke et værdigt liv, når vi har verdens bedste hjælperordning. Så det vil jeg rigtig gerne svare på, hvordan Ishøj Kommune vil overholde hovedformålet af BPA-ordningen, hvis i så fald, at det her, der kommer til at stå i kvalitetsstandarden, hvor vi jo også har skrevet nok frem op, hvis det bliver aktuelt, og vi har sagt nej, hvordan skal hovedforbruget som nemlig i ordning? Jeg kommer til at gentage mit svar, som jeg gav til Kjeld Bertram også. Når Ishøj Kommune har indført det på den måde, vi har i vores kvalitetsstandard, så er det et udtryk for et ønske om at sikre og opretholde patientsikkerheden. Og hvis sund, eller social- og ældreministeren har en anden vurdering af lovgivningen, så er vi selvfølgelig indstillet på at ændre i den... i den formulering, vi har lavet. Og så vil jeg jo henvise til, at du og jeg og Kjeld og jeg har skrevet rigtig meget sammen om den her sag, og det samme har I med Erkan Japitsi. Og Ishøj Kommune har ikke noget ønske om at genere nogen borgere, men vi har et ønske om at skabe sikkerhed omkring sundhedsydelser, som jo er omfattet af patientsikkerhedsloven. Så medmindre vi får et andet svar fra ministeren, så vil vi arbejde efter en konkret individuel vurdering, hvor sundhedsopgaver kan delegeres efter instruktion og autorisation til hjælperen i borgerens hjem. Men jeg er nødt til at holde fast i, at det er det svar, jeg kan give dig i dag. Hvis det skal uddybes, må du have det på skrift. Erkan for en supplerende bemærkning. Ja. Conny, altså hvis ordlyden i kvalitetsstandarden giver udtryk for, at der kan blive sagt nej, så kan det godt være, at vi måske skal genkigge på ordlyden, fordi tanken er jo, og tilføjelsen, grunden til, at vi har fået den her tilføjelse, det er for at sige, at de medhjælpere, der nu bliver ansat, jamen de kan få den nødvendige oplæring. Og jeg tænker i hvert fald ikke, at det kræver de store videnskab at kunne skifte en stomipose ud. Så hvis ordlyden giver det udtryk, det, så kan jeg kun beklage det, for det har ikke været indtrykket eller hensigten at gøre det på den måde. Tværtimod at gøre BPA'en muligt i forhold til det nuværende. Så det håber jeg... Det bliver der kigget på så. Det beklager.
Det håber jeg beroliger dig, Conny. Annelisa har også bedt om ordet, og det får du selvfølgelig. Jeg skal bare minde om, jævnfør forretningsordenen for spørgetiden, at alle andre end borgmesteren har et minut til at svare på spørgsmålet. Så du får et minut her, Annelisa, til at give dit svar på Conny Bjørns spørgsmål. Jamen, jeg vil sige det, der står i fra Astrid Krag, fordi det er præcis det, jeg Conny anfægter. Og der står, at i det omfang, en borger uden funktionsnedsættelse selv ville kunne skifte en stomipose, så vurderer Social- og Ældreministeriet umiddelbart, at en sådan opgave også ville kunne varetages af en hjælper. Og det er bare det, som vores gode borger kommer med som budskab. Altså, vores hjælpere skal fortsat have lov til at hjælpe os med det, som vi ville kunne, hvis vi kunne bruge vores hænder selv til at skifte den stomipose. Og det er bare det, de gerne vil have lov til, så de kan leve et frit liv fortsat. Tak. Og det tror jeg, vi alle sammen er enige om, at man som borger med funktionsnedsættelse skal have ret til. Og det er sådan set også det, der er hovedhensigten i den kvalitetsstandard, vi har udarbejdet på BPA-ordningen. Og jeg håber, vi finder en god løsning for det her, og ikke fortsat skal være i ugentlig kontakt på skrift omkring den her ordning. Med de ord så går vi videre til de ordinære sager, startende ved sag nummer 71, som er borgerrådgiverens årsberetning for 2020 og 2021. Borgerrådgiverens beretning er fremlagt her som bilag til sagen, og borgerrådgiveren har tre anbefalinger på baggrund af årsberetningen. Den ene anbefaling er, at byrådet vurderer, hvorvidt den nuværende ordning med delt borgerrådgiverfunktion skal fortsætte, samt vurderer ressourcebehovet i borgerrådgiverfunktionen. Anbefaling nummer to er, at sagsgange og sagsbehandlinger på området gennemgås og beskrives. Og anbefaling nummer tre er, at den centrale side om sagsbehandling i Ishøj Kommune gennemgås og ajourføres. Og det anbefales videre, at de enkelte centres sagsbehandlingstider og kvalitetsstandarder kan fremsøges samlet på enkeltvis. Dette kunne for eksempel ske ved, at der fra den centrale side om sagsbehandling er mulighed for at klikke sig videre til de enkelte centres sagsbehandlingstider og kvalitetsstandarder med videre. Lovgrundlaget for den her sag det er, at borgerrådgiverens afrapportering til byrådet skal ske inden for rammerne af vedtægten for funktionen, som er udarbejdet medfører lov om kommunernes styrelse, paragraf 65e, og styrelsesvedtægten paragraf 18. Og administrationens indstilling er, at borgerrådgiverens årsberetning for 2020 og 2021 med anbefalinger godkendes. Og jeg skal høre, om der er bemærkninger til sagen. Den første indtegnet er Melicia Moratti. Tak. Jeg vil starte med at sige, at jeg føler mig på en eller anden måde lidt dum, men jeg synes også, det er super fjollet, at vi på forrige byrådsmøde skulle vurdere, hvorvidt vi skulle indgå det samme samarbejde med Hvidovre Kommune i forhold til at dele den her borgerrådgiver, hvor efter vi på det her møde så får en årsberetning, som på en eller anden måde peger en helt anden retning end det, vi har besluttet. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fremadrettet får årsberetningen, inden at vi skal beslutte, hvorvidt vi vil dele en borgerrådgiver eller ej. Og jeg synes nemlig, der er rigtig mange ting i den her årsberetning, som er bemærkelsesværdige. Og et af dem, det er, at der er en del borgers henvisninger, som er blevet udsat i 3 uger, på grund af, at der har været mangel på ressourcer. Men også, at borgerrådgiveren altså anbefaler, at vi vurderer, hvorvidt vi skal dele vores ressourcer. Og det gad jeg bare godt have vidst, eller i hvert fald have haft med i min vurdering, inden jeg på forrige byrådsmøde tog en beslutning. Tak. Tak for det. Pia Skorup. Ja, tak. Jeg synes jo, når man læser den her årsberetning, så ser man jo også behovet for, at vi rent faktisk har en borgerrådgiverfunktion. Og det giver jo noget rigtig god input i forhold til hvordan borgerne oplever, men også hvordan vi i det hele taget kan være med til at gøre vores kommune bedre. I forhold til, at vi skal tage denne her, eller godkende denne her rapport, eller den årsberetning, der er kommet,
så synes jeg, at hvis man kigger på de tre anbefalinger, der er kommet, så specielt nummer et kan jo være en lille smule svær, når der siger, at vi skal vurdere, hvorvidt den nuværende ordning med delt borgerrådgiverfunktion skal fortsætte samt vurdere ressourcebehovet i borgerrådgiverfunktionen. Jeg tænker i hvert fald, at før vi kan træffe den beslutning, så er vi nødt til at have noget øget input på denne her. Fordi som det er nu, kan vi ikke gøre andet end at fortsætte som det er nu, og så må vi... Og så må vi ligesom have noget mere grundlag for, hvordan skal denne her ordning se ud, hvis det ikke skal være en delordning. Er der grundlag for, at der skal være en fuld funktion her i Ishøj? Eller hvad er jo grundlaget? Og det synes jeg ikke, at rapporten peger nok på. Hvad er det egentlig, der skal til her? Der synes jeg, vi mangler noget. Så jeg synes klart, der er nogle emner i denne her rapport, som vi skal arbejde videre med. Og det håber jeg også, at vi får tid til at dykke mere ned i den og drøfte de punkter, der rent faktisk ligger, end bare, at vi tager den til efterretning, som den ligger her. Tak. Tak for det. Sami Dennis? Ja, tak. Jamen, det er rigtigt nok, som Pia også påpeger, så er der brug for en borgerrådgiver. Det er glædeligt, at vi gerne vil lave et nyt arbejde med en borgerrådgiver. Det, som jeg hæfter mig ved, det er, at borgerrådgiveren i rapporten skriver, at der har været... Altså manglende dialog mellem borgerne og centrene, specielt inden for specialundervisning til voksne i Center for Børn og Forebyggelse. Vi taler her om nogle meget svage borgere, som ikke rigtig har mange ressourcer selv, og derfor bør vi også som kommune, som forvaltning, gøre nogle ekstra indsatser for at hjælpe de her borgere, sådan så at man kan få behandlet deres sager, og deres behov bliver så også... Altså, deres behov bliver dækket på den måde. Så det er noget, vi skal kigge på i hvert fald, tænker jeg. Og noget af det andet også, som borgerregionen også anbefaler, det er, at vi får kigget på vores kvalitetsstandarder. At man kan søge dem samlet et sted. Altså i stedet for, at man skal søge efter dem forskellige steder ind på vores hjemmeside. Det burde kunne løses meget enkelt, sådan så at man ved, hvor er det, man kan finde de her kvalitetsstandarder for vores borgere. Og det samme sagsbehandlingstid og procesoptimering, det er også nogle ting, som vi skal være bedre til at arbejde videre med os. Tak. Og det ligger der jo sådan set også i indstillingen her, ja, at vi arbejder videre netop med de anbefalinger, som borgerrådgiveren kommer med, og som du fremhæver her. Ja. Sten Skovhus. Ja, tak. Jamen, jeg er ganske enig i det, jeg hører, og jeg synes også, at det er forkert at bare tage den til efterretning. Fordi en ting er, at du siger, der står, at man også skal arbejde med det, men når først vi har taget den til efterretning, så har vi taget den til efterretning. Jeg synes helt klart, at den her bør sendes tilbage og danne udgang for en handlingsplan, inden vi kan tage og sætte den, skulle jeg til at sige, det videre forløb. Der bør på baggrund af den her fremlægges en handlingsplan, hvordan at man tager de spørgsmål op, som hun stiller. Jeg synes ikke, man bare kan tage den her til efterretning. Det ligger der jo heller ikke i forslaget til beslutningen. Der står sådan set, at vi godkender årsberetningen, og at vi arbejder videre med de tre anbefalinger. Og så snart vi har ansat en ny borgerrådgiver, så tænker jeg, at der kommer en handleplan for, hvordan man arbejder med de tre anbefalinger. Lige nu har vi jo ikke en borgerrådgiver, men er i gang med en rekrutteringsproces i samarbejde med Hvidovre Kommune. Men der står ikke, at årsberetningen tages til efterretning. Der står, at årsberetningen med anbefalinger godkendes. Det vil sige, at anbefalingerne er en del af indstillingen. Ole Vedbrandt. Ja, tak. Nu fik borgmesteren sagt en del af det, jeg egentlig havde forestillet mig, jeg skulle sige, men derudover så vil jeg så sige, at der er nogle af de nedslagspunkter, der er i rapporten, hvor det måske var rimeligt, at vi sender det tilbage til de respektive fagudvalg og kigge på de sager, der er, om der er nogle ting, nogle procedurer, et eller andet, vi kan gøre bedre, og så kan der komme nogle kvalificerede sager frem på byrådet på et senere tidspunkt. Og jeg kan ikke sige noget om, hvad jeg forestiller mig, at tidsrammen er, fordi jeg vil hellere have, at det bliver gjort ordentligt, end at det bliver gjort hurtigt. Tak for det. Ole Bækman. Ja, tak. Da vi
blev enige om at skulle, eller faktisk ved lovgivningen, skulle lave den her sådan borgerrådgivningsfunktion, der var der jo en tæt dialog med Hvidovre Kommune, og vi så på det tidspunkt, vurderede vi, hvordan ligger det med det samarbejde, kan vi lave en fordeling, og vi var ikke i tvivl om, at nok Ishøj Kommune havde nogle flere sager, end Hvidovre Kommune havde på grund af vores borgersammensætning. Og derfor blev vi enige om de her sådan 60-40. Og den har faktisk, hvis man kigger tilbage på, nu er det en årsberetning for 2020-2021, hvis man kigger før coronaen, så har der faktisk ikke været den samme belastning, som der har været under coronaperioden. Det er interessant at se. Så peger hun jo også på nogle ting, at den nye whistleblower-ordning, der er efter hendes vurdering, nogle uoverensstemmelser. Det er ikke overensstemmelse med de regler, der er, og det kan ikke fortsætte, skriver hun. Det skal vi selvfølgelig gå ind og kigge på, hvis hun mener det. Men det er jo på baggrund af 6 sager, hun har behandlet i borger- og rådgiverfunktionen. Så fra vores side, der mener vi, at vi skal tage denne her godkendte årsrapporten og tage de her anbefalinger med, som der er anført, plus også kigge på den her whistleblower-ordning. Hvis der er noget, der er uoverensstemmelse med det, vi rent faktisk har tiltænkt, skal vi selvfølgelig justere det. Men jeg synes stadigvæk, indtil vi har fået det prøvet af i et ikke-corona-år forhåbentlig, at vi kan fortsætte med en 60-40 indtil videre. For hvis det viser, at 60-40 ikke er god nok, jamen så må vi så se på det. Jeg tror ikke, at der er sager nok i Ishøj Kommune til at have en fuldtids borgerrådgivningsstilling. Det er min opfattelse. Tak for det. Så er det Sejda med Øskan. Bare lige kort. Altså nu har vi jo haft det her borgerrådgiverfunktion i rigtig, rigtig mange år. Det er ikke noget nyt, det her. Og Jeg kan godt følge med i det her anbefalinger, men i andre sammenhænge, der prøver vi også at sammenligne os med nogle andre kommuner. Vi benchmarker, vi sammenligner os og prøver at se, hvordan gør andre det. Københavns Kommune er jo en af de første, der har oprettet borgerfunktion, eller borgerrådgiverfunktion. Så hvis der er nogle ting, som vi skal gøre bedre, så kan det da godt være en god idé at måske lige kontakte borgerrådgiverne i Københavns Kommune, og så hører, er der noget, vi kan bruge i den her sammenhæng? Fordi den her funktion er faktisk rigtig, rigtig meget vigtigt. Hvis den funktion ikke virker efter hensigten, så er der rigtig mange borgere derude, der vil få problemer med at komme videre i sagsbehandlingerne. Det kan vi jo ikke være bekendt, fordi den her funktion er tiltænkt til de personer, der har brug for det her. Hvis den her funktion, den halter, så er der nogle mennesker derude, der ikke får, hvad skal man sige, den sagsbehandling, de har brug for. Så derfor synes jeg, at de her anbefalinger, de skal granskes meget nøje, og man skal faktisk kigge dem rigtig godt igennem. Kig på alle de her anbefalinger, vi har haft tidligere. Så må vi gøre os bedre. Vi kan lære noget af det her. Der er ikke noget galt i at lære noget af de, som måske er sket lidt forkert i baglands, men vi må kigge fremad, og så gør det her, den her funktion bedre, så folk kan få en meget bedre service. Tak for det. Jeg er den opfattelse, at borgerrådgiverfunktionen fungerer ganske udmærket, og borgerrådgiverfunktionen er jo den funktion, der sikrer, at vi som byråd, uafhængig af administrationen, kan få nogle vurderinger af nogle sager, hvor borgerne oplever, at deres sagsbehandling ikke er gået helt efter bogen. Og borgerrådgiverne er jo netop ansat af hele byrådet og uafhængig af resten af administrationen, og det er også sådan, det skal være. Fordi netop som Sejt siger, borgerne har ret til en god og værdig sagsbehandling, og i de tilfælde, hvor de ikke får den, der er borgerrådgiveren deres garant for at kunne få belyst sagen. Og derfor så er det jo netop vores anledning til som byråd at lære af de her sager. Så jeg tror, vi er fuldstændig enige om, at de her anbefalinger, som kommer fra borgerrådgiveren, med forslag til nogle opstramninger i Ishøj Kommune, som kan gøre sagsbehandlingen mere smidig, og som kan gøre arbejdet lettere for borgeren, når de skal ind og søge for eksempel kvalitetsstandarder. Det skal vi da selvfølgelig efterleve. Og det vil jo være helt skørt at bede borgerrådgiveren om en rapport, hvis ikke også vi følger hendes anbefalinger. Så det skal være min anbefaling til byrådet, at vi godkender rapporten og arbejder videre med de 3 anbefalinger. Det er der ikke yderligere bemærkninger til. Den næste sag, sag 72, det er en henvendelse, som jeg som borgmester har fået fra vores venskabsby i Polen. Tilgiv mig, hvis jeg udtaler det forkert, Trespinja. Deres borgmester har skrevet et brev til os, som indeholder en appel om hjælp til at håndtere de store flygtningestrømme fra Ukraine, som de oplever i Trespinja.
Konkret så spørger de til et samarbejde om at yde humanitær hjælp til flygtninge fra Ukraine, samt et ønske om, at vi kan modtage nogle flygtninge og hjælpe med transport fra Polen og herop. Fordelingen af flygtninge her i Danmark sker via Udlændingsstyrelsen, og Ishøj Kommune er indtil videre i hvert fald fortsat en nul kommune i forhold til at modtage antal flygtninge. På økonomi- og planudvalgets møde den 28. marts besluttede man at meddele Udlændingsstyrelsen, at vi gerne vil modtage op til 20 ukrainske flygtninge, og fordelingen af de her flygtninge vil også ske via Udlændingsstyrelsen. Det er derfor ikke anbefalingen, at vi af egen drift kører til Polen og henter ukrainske flygtninge, men at vi følger den centrale fordeling, der er, og det etablerede flygtningssystem, der er i Europa. Til gengæld mener jeg, at vi skal afsøge, om vi kan afhjælpe et konkret behov for hjælp nede i Trespinja, om der er en form for nødhjælp, vi kan være behjælpelige med. Og hvis byrådet er enige i det, så vil vi tage kontakt til vores venskabsby med henblik på at høre, om der er konkrete nødhjælpsforanstaltninger, vi kan hjælpe med. Men jeg mener ikke, vi kan tilbyde at tage imod flygtninge udenom det etablerede flygtningssystem i Danmark. Annelise Madsen. Tak. Nu har jeg jo været en del gange på besøg i Trespinja, vores venskabsby. Og det er jo sådan, at det har været et mangeårigt samarbejde, der har været netop med Trespinja i Polen. Og der er mange kontakter på kryds og tværs, og et stort netværk mellem nogle af borgerne i Trespinja og borgere her i Ishøj. Og det kunne jo godt være, at hvis det nu var, at vi ikke bare blankt afviser, men at vi viser os åbne over for i hvert fald at have en dialog om, hvad er det egentlig, de har brug for, i stedet for at gå ud med en direkte afvisning af deres ønske, som måske er mere imødekommende end det, der ligger i det her afslag, som jeg ser det, så tror jeg, at vi kommer længere. Og det ville jo heller ikke gøre noget, at det var nogen, vi havde et samarbejde med. Og selvfølgelig skal det være noget, der bliver koordineret gennem Udlændingsstyrelsen. Men derfor kunne man jo godt tage deres anmodning om hjælp faktisk lidt mere alvorligt. Jeg synes, det er for koldt at bare afvise nogle venner, som måske står i en svær situation, fordi at de ikke har de samme muligheder og midler, som vi har her. Tak. Pia Skorp. Ja, tak. Jamen, jeg er da meget enig i, at vi skal forsøge at hjælpe i denne her situation, fordi det er jo en forfærdelig situation, det er i. Og når Trespinja rækker ud til os, så gør de det jo også, fordi de har behov for hjælp. Men det synes jeg sådan set også, at denne her sag lægger op til, at vi prøver at så sige, hvad kan vi gøre for at hjælpe der? Fordi jeg er også enig i, at der er nogle etablerede systemer i Danmark, hvor vi tager flygtninge ind, og at vi ligesom er en del af det, og at det er den måde, som vi organiserer som kommune. Men når det så er sagt, så skal vi jo gøre, altså vi skal række ud til dem og så sige, hvad kan vi ellers gøre? Og man kan så sige, at vi har både, altså der er Røde Kors og der er alle mulige andre hjælpeorganisationer, som jo også kan være på banen her. Så jeg synes da, lad os tage den kontakt til dem, som der også er lagt op til, og så lad os se, hvad kan vi gøre for rent faktisk at være behjælpelige og netop ikke afvise. Men derfra til at måske så sige, at vi kører ned og henter flygtningen, der er jeg enig i, at beslutningen bør være, at vi følger de etablerede systemer, der er i Danmark. Tak. Henrik Olsen. Ja, tak. Jeg er også meget berørt af den situation, som Ukraine de befinder sig i øjeblikket. Det rører mig enormt meget. Men et eller andet sted, så har vi jo nogle lov, og dem skal vi selvfølgelig følge. Og når der er lavet en lov om, at vi ikke bare kan uhemmet kan tage ned og hente flygtning i Trespinja for eksempel, eller ved den ukrainske grænse, så må vi følge de danske lovgivninger og de danske regler. Jeg tror faktisk, at vi med et knips i fingrene kan inden for en uge kan samle en masse nødhjælp til vores venner ned i Trespinja, så vi kan måske hjælpe i nærområdet i stedet for. Og det tror jeg faktisk et eller andet sted måske er lige så vigtigt, at vi kan sende nogle midler, enten af tøj, legetøj, ja, det kan næsten være alt, hvad de har brug for. Jeg fornemmer, at de har brug for alt dernede. Så hvis vi kunne lave sådan en humanitær
transport ned til Trespinia i stedet for, og så hjælpe dem på den måde, så må det være et plaster på såret i hvert fald. Men lovgivningen gør i hvert fald, at vi ikke kan uhemmet bare køre ned og hente dem som kommune. Tak. Så er der med Øskan. Altså, det er en venskabsby, som vi har samarbejdet med i rigtig lang tid. Og det henvender sig, fordi at det kan jeg sige, at det er en forfærdelig situation, nogle mennesker er havnet ude i. Jeg er helt med på, at vi skal selvfølgelig ikke ned og hente dem. Det kan vi nok ikke som kommune. Det kan ikke lade sig gøre. Men at vi selvfølgelig kan blive behjælpelige med noget nødhjælp, som der står i selve indstillingen her. Men udover det, der synes jeg, at det kunne da måske godt være, at det måske har behov for noget rådgivning i forhold til, hvor mange flytninger Danmark kan modtage. Fordi der er jo tale om det her 100.000 flytninger, som Danmark kan modtage. Måske kan man rådgive og vejlede dem og sige, hvordan fungerer systemet bare lidt højere op, så måske det kan blive informeret om, hvordan det skal håndtere, hvis det kan gøres den vej der, ud over vores egen nødhjælp. Tak for det. Ole Ved Brandt. Ja, tak. Hver en tid, hvor virkeligheden ændrer sig lynhurtigt, faktisk lige så hurtigt, som da corona var under fremmars. I et af nyhedsbrevene, jeg har læst i dag, der står der, at nu er vi ikke mere end 0 kommune, men skal modtage 200 et eller andet antal ukrainske flygtninge. Så det må vi jo så til at forholde os til, at vi er jo også så småt i gang med forskellige tiltag. Og det er jo godt, og jeg ved ikke, hvor hurtigt vi kan komme det, men jeg ved heller ikke, hvor hurtigt de store banker på vores dør. Det tiltaler mit anarkistiske hjerte at tage ned og hive nogen herop, men samtidig så er vi også nødt til, at tingene skal gå, som de nu engang skal gå. Hvis vi kørte ned og hentede 50 ukrainere fra Polen til Danmark og installerede dem i Ishøj, så skulle der nok komme nogen og fortælle os, at det er virkelig helt galt gjort, og dem kan I godt sende tilbage igen. Og hvad er de så vundet? Så lad os følge de kanaler, der nu engang er, man skal følge, og så tilbyde al den hjælp, vi har mulighed for at tilbyde. Tak for det. Jeg læser lige forslaget til beslutning op. Der står her, byrådet vedtager, at borgmesteren tager kontakt til Trespinia og meddeler, at vi ikke kan hjælpe med at modtage flygtninge udenom det etablerede system. Endvidere afsøges det, hvad der kan være konkrete hjælpebehov for flygtninge i Trespinia med henblik på en vurdering af, om vi kan være behjælpelige med en form for nødhjælp. Det oplever jeg i modsætning til Annelise Madsen ikke som en blank afvisning, men som en håndsrækning til et konkret spørgsmål i forhold til, hvad kan vi hjælpe jer med, hvis det ikke er at tage imod jeres flygtning. Og det håber jeg, at byrådet kan bakke op om den indstilling. Annelise Madsen. Tak. Jeg tænker på, at man kunne jo også, når det nu er vores venskabsby, hjælpe dem med at få kontakt til Udlændingsstyrelsen. Hjælpe dem med at få kontakt til det etablerede system, sådan at vi kunne hjælpe dem med at aftage nogle af dem, de har rigtig mange af, og som selvfølgelig er en opgave, som de ikke kan løfte, som så fattig en kommune, som vi ved, Trespinia er. Tak for det. Så det kunne jo være andre veje at gå. Tak. Rasmus Bonnet. Hvis man læser det brev fra borgmesteren i Trespinia, så står der et andet spørgsmål, som vores regionale myndighed har rettet til os. Det vil sige, at det er jo ikke engang borgmesteren, der så spørger, om vi kan hjælpe med at tage nogle flygtninge herop, nede fra Trespinia. Det er de regionale myndigheder dernede. Ergo, så er det jo ikke, det ved jeg selvfølgelig, det kan jeg ikke svare på, men det lader da ikke til, at det er dem, der har et decideret problem lige i byen her, men det er sådan regionalt, at man har et problem. Ergo, så er det jo ikke for at hjælpe vores venskabsby, hvis vi skulle tage mere op, så er det for at hjælpe regionen dernede. Og så kan man sige, så er det måske de rigtige veje at gå, det er at gå via de officielle kanaler, vil jeg mene. Men det til at hjælpe med nødhjælp og sådan ting, så synes jeg, det er en knaldgod idé. Jeg ved over i Esbjerg, lige i starten, det var så ned til Ukraine, der fik man stablet noget sammen på meget, meget få dage, hvilket var rigtig, rigtig flot og fik sendt rigtig mange ting derned. Så det synes jeg, det kan jeg godt bakke op med i hvert fald. Tak for det. Murat Kutuk. Ja. Jamen, jeg bliver faktisk sådan lidt forarvet over måden, vi overhovedet diskuterer det her Ukraine-politik på. Jeg synes, det er... Selvfølgelig er det sørgeligt, det er, der foregår ned i Ukraine. Jeg synes, det er meget ærgerligt. Men hvad er forskellen på en ukrainsk flygtning, eller en syrisk flygtning, eller en afghansk flygtning?
Hvorfor er vi så engageret i forhold til, ja, de siger, de kalder det nærområde, men for mig er et menneske, uanset om vedkommende kommer fra Ukraine, eller vedkommende kommer fra Afghanistan eller Iran. Der synes jeg, det er for billigt. Det synes jeg i hvert fald. Tak. Tak for det synspunkt. Jeg fornemmer, der er almindelig opbakning til, at vi rækker ud til vores venskabsby i Polen og spørger helt konkret til, hvad er det, I har brug for vores hjælp og støtte til, og så vender jeg tilbage, når jeg har et konkret svar på, hvad vi kan være behjælpelige med, og hvilke økonomiske omkostninger det har. Sag nummer 73, det handler om indkaldelse af suppleant for byrådsmedlem Sjøngyld Dennis, som midlertidigt er sygemeldt, og valggruppen LRM skal udpege til nedstående poster. Det er singles post i økonomi- og planudvalget, erhvervs- og beskæftigelsesudvalget, stedfortræder til folkeoplysningsudvalget og stedfortræder til handicaprådet, hvis jeg læser det korrekt. Sten Skovhus, hvem indstiller I? Jeg er på, så jeg trækker han til mig. Vi er blevet enige om, at jeg i den her tre måneders periode overtager Sigurd Dennis' kommunalpolitiske valg. Tak for det. Sejt. Øskan, vil du også have ordet til den her sag? Det var lige det, jeg ville have sagt. Tak. I falder over hinanden. Jamen, velkommen til, Sten, i de næste tre måneder. Vi glæder os til samarbejdet. Den næste sag handler også om en midlertidig udpegning. I sidste måned der godkendte vi, at Bayern Yüksel indtrådte på Jeanette Merklins pladser her i byrådet, da hun også er sygemeldt. Men da børne- og ungeudvalget er et særligt udvalg, og at byrådet skal helt særligt udpege, hvem det er, der indtræder i den her opgave, så har vi i dag sag på, hvor vi skal vælge en repræsentant i stedet for Jeanette Merklin til børne- og ungeudvalget. Og her indstiller, og med far for at tage ordene ud af gruppeformandens mund, her indstiller den socialdemokratiske gruppe, at Bayern Yüksel indtræder på den post i Jeanettes sygemeldingsperiode. Sag nummer 75 er organisering af folkeafstemning om forsvarsforbeholdet. Bare jeg noget over, Ole? Nej, det var kun fordi han undrede sig. Er det som formand eller som stedfortræder? Det er som formand, i stedet for Jeanette Merklin. Ja. Jeg tror faktisk, at man indsat den person i stedfortræder. Det har vi, at det, vi har undersøgt ved ministeriet, fået at vide, at vi skal pege på formand for udvalget. Det er derfor, sagen kommer på i dag. Sag nummer 75, organisering af folkeafstemning om forsvarsforbehold den 1. juni 2022. Vi skal jo afvikle den her folkeafstemning omkring forsvarsforbeholdet, som statsministeren har udskrevet. Og derfor så skal vi aktivere valgbestyrelsen for folkeafstemninger. Og den valgbestyrelse blev valgt i forbindelse med konstitueringen. Og det er undertegnet for Socialdemokratiet med Kasper Bjerring som stedfortræder, Pia Bækman Skorup fra Venstre, med Rasmus Ørvad Bonnet som stedfortræder, Ole Ved Brandt, Enhedslisten, med Sami Dennis som stedfortræder. I det vedlagte bilag er der foreslået en organisering af valget, og det er en organisering, som vi kender det, med fem valgsteder osv. osv. Og jeg skal høre, om der er nogle bemærkninger til organiseringen af valget, eller er folkeafstemningen omkring forsvarsforbeholdet. Ellers så kører vi med den her organisering med det antal valgbord, som er tilfældet. Vi skal vælge formand for valgstyrene til folkeafstemningen, og der foreslås følgende. Ret mig her, hvis jeg tager fejl. Ishøj Forsamlingshus, Sten Skovhus, Ishøj-listen. Vibe Holmskolen, Pia Skorp fra Venstre. Gildbrugsskolen, Erkan Japitsi, Socialdemokratiet. Strandgårdsskolen, Ole Vedel Brandt, Enhedslisten. Og Kulturium, Ishøj Bycenter, Kasper Bjerring, Søby Jensen fra Socialdemokratiet. Godt. Så går vi videre til sag nummer 76, som er forretningsorden for Ishøj Byråd med videre, og det er en anden behandling. Jævnfører byrådets forretningsorden, så skal vi behandle forretningsorden for spørgetid for byrådet to gange. Og der er udsendt et bilag, og der er indskrevet i bilaget med rødt, hvilke ændringer der er tale om. Og det er til paragraf 14 stykke 2, som handler om de lukkede punkter. Det vil sige, at vi præciserer, at i de tilfælde, hvor et punkt ikke længere er omfattet af hemmeligholdelse, så skal det straks gøres åbent.
Og udover det mener jeg ikke, at... Jo, og så er forretningsordens træde i kraft den 5. april 2022, så frem der byrådet i dag godkender den. Bemærkninger til den sag? Så er den godkendt. Sag 77 handler om en administrativ budgetopfølgning på vores budget 2020. Resultatet af den administrative budgetopfølgning 0, BO 0 i parentes, per 31. januar 2022, viser et forventet udgiftspres i Center for Voksen og Velfærd, CVV, samt et mindre udgiftspres i Center for Ledelse og Strategi og Center for Park, Vej og Miljø. Den samlede forventning til driftsbudgettet er en budgetoverskridelse på 8,2 millioner i 2022. Den forventede budgetoverskridelse skaber et yderligere pres på overholdelse af servicerammen, da der hidtil er givet tillægsbevillinger for 8,9 millioner, som også falder inden for servicerammen. Hertil kommer der driftoverførsler, som vil skabe et yderligere pres på servicerammen. Alt i alt kan den samlede serviceramme overskridelse opgøres til 25,9 millioner, så fremt alle ovenstående udgifter realiseres. Derfor så giver det nogle udfordringer, og derfor er det også forslaget for økonomi- og planudvalget, at samtlige centre de endnu en gang kigger deres budgetter igennem, og at de vurderer, om der kan strammes op, og om der kan nedbringes udgifter, uden at vi behøver at genåbne budgettet. Jeg skal høre, om der er nogle bemærkninger til sagen. Pia Skorp? Bare en enkelt bemærkning. Vi ved jo alle sammen, at det her er en udfordring, vi står overfor, og derfor er det måske også værd, at vi endnu en gang kigger ind i de tillægsbevillinger, som vi også besluttede i sidste kvartal 2021, og ser, om vi skal holde fast i dem, og om vi skal holde fast i dem i det omfang, som vi rent faktisk har besluttet, fordi vi bliver presset på servicerammen. Tak. Og en af de tillægsbevillinger, vi gav tilbage i december, det var at skrue yderligere op for rengøringen i forbindelse med corona, og det kan være en af de ting, vi skal gå igennem igen, og det vil blive forelagt for økonomi- og planudvalget. Ikke yderligere bemærkninger? Så jo, Sten Skovhus. Ja. Jeg synes godt nok, det er trist at få sådan en sag på bordet med en mulig overskridelse på helt op til 25, næsten 26 millioner på servicerammen. Vi er kun 3 måneder inde i budgetåret, og vi har allerede lavet den her. Jeg er da lidt ked af, og specielt når jeg tænker på, hvordan at budgetforhandlingerne de ligesom blev gennemført sidst, at der var nogle af vores partier herinde, som havde travlt med at pudse sin glorie, og så alligevel havner i en situation 3 måneder inden, at vi kan se ind i et forbrug eller et underskud på servicerammen på 25,9 i 22. Det synes jeg er trist. Det tror jeg, der er almindelig enighed om. Kasper Bjerring? Nu skal man jo passe på med at oplæse den her orientering op til noget, den ikke er. Den er jo ikke en besked om, at vi har et problem. Den er et varsel om, at vi skal være opmærksom på, at der er nogle tal, som er i en farezone. Og, vi havde en rigtig god drøftelse af det her på økonomiudvalgsmødet, hvor vi har taget forskellige initiativer. Blandt andet blev der nævnt det her med at kigge ned i nogle af tillægsbevillingerne. Man skal jo også være opmærksom på, noget af det handler jo om, at vi har nogle driftssteder. Det er jo en sag lidt senere på dagsordenen, som beder om at få flyttet serviceudgifter for ca. 9 millioner fra 21 til 22, fordi de ikke har fået dem brugt og af gode grunde gerne vil udskyde forbruget. Og det bliver jo så nu umiddelbart til en stigning i vores serviceforbrug i år. Men lurer mig om ikke, der vil være, det plejer der i hvert fald at være, et nogenlunde tilsvarende beløb, der skal flyttes til 23. Altså, så der er jo nogle ting, der kan ende med at vise sig at gå i balance. Det kan også vise sig, at der er nogle steder, hvor der er et mindre forbrug, som går ud med et mere forbrug. Altså, det er meget nemmere at se et mere forbrug end et mindre forbrug, når man er i april måned. Ikke? Og derfor er det her jo en budgetopfølgning 0, som siger, at I skal lige være opmærksom på, at her er der nogle advarselslamper, der blinker. Og det er økonomi- og planudvalget drøftet. Men det er ikke et varsel om, at nu skal vi spare 26 millioner. Det, altså, så dramatisk skal man ikke læse sagen.
Tak for det, og jeg vil bare lige sige, at det her er jo en budgetopfølgning per 31. januar, det vil sige, da vi var en måned inde i året, så det er altså ikke som det ser ud per dags dato, men per 31. januar. Jeg fornemmer, at der er almindelig enighed om, at vi tager denne her budgetopfølgning til efterretning, og at vi indskærper over for økonomi- og planudvalget, at de skal have et vågent øje med udviklingen inden for vores drift. Sag 78 er en sag omkring uforbrugte anlægsbevillinger fra 2021 til 2022. Mange anlægsprojekter de løber over flere år, og derfor er det nødvendigt at overføre uforbrugte anlægsbevillinger til det efterfølgende regnskabsår. Derfor søges der om tillægsbevilling af overførte til overførsler af uforbrugte anlægsmidler fra 2021 til 2022 på i alt 58,2 millioner kroner netto. Økonomi- og planudvalget indstilles, at der gives tillægsbevilling til overførsel af uforbrugte anlægsmidler fra 2021 til 2022 for netto 58,2 millioner, svarende til udgifter for 119,3 millioner og indtægter for 61,1 millioner. Og til den her sag er der lagt et bilag, der viser ønsket om anlægsoverførsler. Bemærkninger til sagen? Så følger vi økonomi- og planudvalgets indstilling. På samme måde har vi i sag 79 et ønske om overførsel af uforbrugte driftsmidler fra 21 til 22. Der er en lang række driftssteder, som Kasper Bjerring for et øjeblik siden redegjorde for, som ikke har af forskellige årsager kunne bruge deres fulde budget. Noget af det har handlet om corona, og noget af det har handlet om alle mulige andre ting. Vi har besluttet i økonomi- og planudvalget sidste år en time-out i forhold til de her overførsler, for at det ikke skulle stikke helt af for os. Derfor har der været tre væsentlige punkter, som der har skulle tages hensyn til, når man har ansøgt om driftoverførsler. Det har været ressourcer til et fagligt efterslæb, som i kølvandet på covid-19. Så har det været særlige statslige puljer, der ellers ville have skulle tilbagebetales, hvis ikke vi overførte dem og brugte dem i indeværende år. Og så er det midler, der har været opsparet til konkrete formål, for eksempel med henblik på anlæg eller renovering. Der ønskes i alt overført 8,8 millioner i reelle driftsmidler. Og nogle af overførslerne kan konverteres til anlæg, det udgør 3,1 millioner, og disse overførsler udgør særlige projekter og eller projekter med ekstern finansiering samt taksfinansierede institutioner i alt 7,1 millioner, som vi også er forpligtet til at overføre til næste år. Økonomi- og planudvalget indstilles, at der gives tillægsbevilling til de nævnte overførsler af driftsbevillinger og konverteringer til anlæg, og at der samlet gives tillægsbevillinger til overførsel af finansforskydninger for 10,8 millioner. Og der er vedhæftet et bilag, der viser, hvilke driftsvidereførsler, der er ønsket om fra 2021 til 2022. Ole Bækman. Ja, tak. Jeg synes, det er en ret positiv udvikling, når vi taler om overførsel af uforbrugte driftsmidler fra 2021 til 2022. Hvis vi kigger tilbage i historien, så har vi været helt op på nogle 30 millioner og 27 sidst vi så det, eller der skulle overføres. Og der var vi nødt til at sætte en bremse ind fra byrådets side og sige, det bliver vi nødt til at minimere. Vi kan ikke blive ved med at overføre så store beløb. Så jeg synes, det er en positiv udvikling, at vi kigger på vores budget, at vi nu har fået det ned til, at vi kun overfører 8 millioner kroner. Det synes jeg er rigtig positivt, fordi der er mange af driftsstederne, som har sparet op til nogle ting, og der er også nogle ting, som de ikke rigtig har fået gennemført på grund af de forskellige ting, vi har talt om, blandt andet også coronasituationen. Så jeg synes faktisk, når vi kigger på budgettet generelt, så er det en positiv udvikling, at vi er kommet til det punkt med, at vi kun overfører 8 millioner. Det synes jeg er rigtig flot. Annelise Madsen. Tak. Ja, jeg synes jo, at princippet om, at man skal bare overføre og så håbe på, at der bliver overført lige så meget til næste gang, næste år, at det egentlig ikke er særlig smart. Det ville være bedre, om vi kunne prøve at ramme bedre inden for skiven. Fordi hvis vi ikke overfører lige så stort beløb næste gang, så har vi et reelt kassetræk og en yderligere overskridelse af den serviceramme, som vi netop lige talte om, at vi var i fare for at overskride med de 26 millioner fra punktet før. Så jeg ved ikke, hvor meget vi skal være glade for, at det kun er 8,8 millioner. Men
Ja, jeg er godt klar over, at det har været højere, det beløb, tidligere år. Ja, tak. Skal jeg forstå dit indlæg, så du ikke bakker op om de her overførsler? Eller? Jo, det gør jeg. Godt. Vi kan jo ikke gøre så meget andet. Fint. Ole, vi skal bare være klar over, at det er et kassetræk, hvis vi ikke har det samme, der kører videre næste gang. Ja, ikke nok med det, men hvis vi overskrider servicerammen, kan vi også risikere en sanktion. Så det er der noget, vi skal have en bevågenhed på, og det mener jeg også, man har haft fra administrationen i forhold til anbefalingerne af overførsler. Ole Bækman. Det var bare lige for at henlede opmærksomheden på, at da vi bare overført, og der var du inde på noget, Annelise, vi tidligere bare overført, men nu er indført vi netop ansøgningsprocessen, hvor driftslederen skulle argumentere for, hvorfor. Og det har været med til at bringe det ned til det niveau, vi har i dag. Så det var jo et tiltag, byrådet tog for netop at stoppe de her sådan uformelle, kan man sige, driftsoverførsler. Kasper Bjerring. Jamen, jeg er meget enig med Annelise Madsen i, at der er simpelthen nødt til at være mere styr på de her ting. Altså, og man kan sige, at økonomi- og planudvalget har jo diskuteret en ny økonomisk politik for Ishøj, fordi rammevilkårene for at drive Ishøj er nogle andre nu, end de var dengang, man vedtog den gældende. Og i forlængelse af den kommer der så til at være nogle udmøntninger, og jeg går stærkt ud fra, det talte jeg i hvert fald selv for i økonomi- og planudvalget, og jeg forstod også, at noget af det, der ville komme, var en diskussion af, hvordan håndterer vi det her fremad. Altså jeg har det jo selv sådan, at når vi har besluttet, at et driftssted har et bestemt serviceniveau et bestemt år, så er det i det år, skal man så have det serviceniveau ved at bruge pengene. Man skal ikke læne sig tilbage og så kunne sige, at vi fik ikke lige lavet alle de aktiviteter, byrådet havde bevilget penge til, så nu bruger vi bare pengene næste år eller næste år igen. Eller, altså, sådan kan vi ikke have det, men det er selvfølgelig omvendt sådan, at hvis man et sted har brug for at spare nogle midler op, fordi et eller andet koster så meget, at det ikke kan afvikles inden for et års budget, men er man nødt til at spare op 2, 3, 4 år, det kunne for eksempel være ny legeplads i en daginstitution eller sådan noget, ja, så skal man jo have muligheden for at skubbe nogle penge foran sig. Og så bare til sidst, altså det der med kassetræk, ved jeg ikke, om jeg helt forstår, altså det er jo penge, der er bevilget på et eller andet tidspunkt i et budget, der står her, så vi har jo et eller andet sted budgetteret med, at de skulle trækkes ud af kassen. Så det der med, om det er et kassetræk, det tror jeg, ikke jeg kan se noget problem i, men det er et problem det med servicerammen. Det er der ingen tvivl om, at hvis vi får overført en masse serviceudgifter fra sidste år og afvikler dem i år og ikke overfører tilsvarende den anden vej, så er der netto et større pres, end vi har budgetteret med. Det kan blive et problem. Ikke? Pia Skorp. Ja tak. Og det var kun fordi, jeg blev måske en lille smule provokeret af Kaspers indlæg her. Jeg er fuldstændig enig om, at de midler, man uddelegerer i et år, fordi man gerne ønsker, at bestemt service helst skal bruges. Men jeg tænker ikke, at folk bare læner sig tilbage og helt bevidst ikke ønsker at bruge pengene. Rigtig mange af de her ting har jo været coronarelateret, og derfor været ret svært for dem rent faktisk at udmønte. Så jeg tænker ikke, at vi bare kan skyde i skoene, det er fordi, de rent faktisk ikke har ønsket at bruge pengene. Og det vil Kasper gerne have en replik til. Værsgo. Ja, altså det var Venstre selv, der indledte diskussionen med at sige, hvordan vi historisk tilbage i tid havde overført mange flere penge op mod, sagde Ole Bækman, 30 millioner. Så, og det har jo været før, der var noget, der hed corona. Jeg skal ikke gøre mig klog på, hvorfor pengene ikke bliver brugt. Min pointe er bare, at som udgangspunkt, så må det være sådan, at vi bruger, altså når vi bevilger penge et år, så er det jo fordi, vi politisk har besluttet serviceniveau det år, og det forventer vi så bliver leveret. Det synes jeg er et godt princip, hvad mindre det er en bevidst beslutning at sige, at vi har brug for at skubbe noget af det til næste år. Tak for lige det. Præcis, jamen jeg tror, vi er enige. Med de bemærkninger, så tænker jeg, at vi følger økonomi- og planudvalgets indstilling og godkender overførsler af driftbevillinger, som er fremlagt i sagen her. Så går vi videre til sag nummer 80, som er en spændende sag. Det handler nemlig om regnskabet for 2021, som vi nu skal afgive til revision. Ishøj Kommunes årsregnskab for 2021 fremlægges med henblik på at afgive den afgivelse til den revisionsmæssige gennemgang. Jeg tror, her er vi ude i sådan en sag, som jeg ikke kan sidde og improvisere henover, fordi den er lidt lovbunden, så jeg tillader mig at læse sagsfremstillingen op i sin helhed. Ifølge reglerne skal årsregnskabet aflægges af økonomi- og planudvalget til byrådet, så det kan afgives til kommunens revision inden den 1. maj året efter regnskabsåret. Regnskabet, der sendes til revision, er vedhæftet som bilag, og det kan hentes i papirsformat på Rådhusets etage 7, hvis man gerne vil se det i papir.
Der kan fremhæves følgende hovedtal for regnskabet for 2021. Regnskabet balancerer i henhold til hovedoversigten med 2,652176 millioner. Der er et mindre forbrug på driften på 10,6 millioner i forhold til det korrigerede budget. Her udgør mere forbruget inden for servicerammen, som vi tidligere lige har talt om, 29,2 millioner. Der er afholdt anlægsudgifter på i alt 49,9 millioner, og der søges videreført 58,2 millioner netto til 2022. Kassebeholdningen udgjorde 236,9 millioner ultimo 2021, og den langfristede gæld, eksklusiv lån til ældreboliger, udgjorde 380,5 millioner. Heraf vedrører 47,5 millioner indefrosne feriepenge. Når revisionen har afsluttet sin gennemgang, fremlægges årsregnskabet til byrådets godkendelse sammen med revisionens årsberetning og administrationens besvarelse hertil. Det er planlagt til at ske på byrådets ordinære møde den 20. juni 2022. Og jeg vil gerne knytte et par bemærkninger til regnskabet. Året 2021 har ligesom 2020 været et helt usædvanligt år, hvor kampen mod covid-19 har overskygget alt det, vi som kommune normalt beskæftiger os med. Men på trods af det, så er det alligevel lykkedes os at opretholde en dagligdag, der har været så tæt på normalen, som man har kunne komme under corona. Mange af os har selv eller via familie og venner haft corona rigtig tæt på. Alvorlige syge, arbejdsløshed, onlineundervisning, hjemmearbejde, aflyste sociale og kulturelle aktiviteter og aflyste fritidsaktiviteter. Det har betydet, at vi hele tiden har skulle omstille os til en ny virkelighed, og vi skal heller ikke her glemme de nye besøgsrestriktioner, der har været indført på vores plejecentre. Jeg er selv imponeret over, hvordan både borgere og medarbejdere i Ishøj Kommune har hjulpet hinanden og fået dagligdagen til at fungere, på trods af de mange omskiftelige coronaregler. Det har været svært, men vi har stået sammen, og det er jeg som borgmester rigtig stolt over. Til trods for covid-19, så er det lykkedes os at igangsætte nye initiativer, samt at få afholdt et kommunevalg. I regnskabet der kan man læse om, hvad kommunens penge 2021 blev brugt til. Administrationen de har nu lukket regnskabet, og det er klar til, at vi i aften kan oversende det til den revisionsmæssige gennemgang, som det så fint hedder. I byrådet der arbejder vi lige nu, som det også er talt om tidligere i aften, med at revidere og opdatere kommunens økonomiske politik. Den økonomiske politik vil have fokus på at overholde service- og anlægsrammen, som er aftalt mellem regeringen og KL. Dog er vi ligesom alle andre kommuner samt hele verden udfordret både af corona og ikke mindst af flygtninge fra Ukraine, som vi jo skal tage godt imod. Det har vi også talt om tidligere i aften. 2021 var endnu et år med positiv bundlinje. Resultatet på den samlede drift er opgjort til et mindre forbrug på 10,6 millioner i forhold til et korrigeret budget for 2021. Det korrigerede budget er det vedtagne budget tillagt årets tillægsbevillinger. Regnskabet for 2021 er dokumentation for kommunens økonomiske tiltag, aktiviteter og resultater i løbet af det år, der er gået. Og det viser den økonomiske status inden budgetåret 2022 begyndte, og det ser alt i alt fornuftigt ud. Selvom vi på servicerammen havde et mere forbrug på 29,2 millioner. De helt store afvigelser inden for servicerammen skyldes hovedsageligt udgifter til covid-19. Disse afvigelser er blandt andet forebyggelse af covid-19 i boligområder, test af spildevand, understøttelse af vaccineindsats, drift af testbus og øget rengøring på en lang række kommunale institutioner. Alle disse udgifter udgør til sammen 7,5 millioner i mere forbrug. En landsdækkende tendens er, at der er flere udgifter til krisecenter og forsorgshjem, og det kan igen skyldes covid-19. I Ishøj Kommune har vi alene på det her område haft et mere forbrug på 12 millioner i udgifter til krisecenter, forsorgshjem og andre botilbud på det specialiserede voksenområde. Ældreområdet har også haft udfordringer i 2021. Der har været færre salg til udenbysborgere på kommunens plejecentre, blandt andet fordi vi jo selv har haft brug for pladserne. Og det har medført et mere forbrug på 3,2 millioner. Derudover er der indgået en aftale om en højere dimensionering på social- og sundhedsuddannelserne fra 1. juli 2021 og fremadrettet som et led i trepartsaftalen. Det har medført mere udgifter til social- og sundhedsuddannelsesområdet i Ishøj på 1,1 million. På indtægtssiden, det vil sige skatter, tilskud og udligning, der blev resultatet 998,2 millioner kroner,
hvilket stort set svarer til det, der er budgetteret med for 2021. Kommunens samlede anlægsinvesteringer 2021 udgjorde brutto 101,9 millioner og lå dermed stadig på et højt niveau. Nettoanlægsudgifterne udgjorde ca. 50 millioner. Der er stadig uafsluttede anlægsprojekter, som følger blandt andet covid-19. Der er 58,2 millioner, som søges videreført til 2022. Her i indgår blandt andet etablering af brohuset, udskiftning af gulv på Gildbroskolen og opførelse af en ny skolehal på Vibeholmskolen og flere andre projekter. Det hænger godt sammen med, at vi vælger at tilpasse og vedligeholde vores fysiske tilbud til vores stigende befolkning. I 2021 har vi fået 94 nye borgere i Ishøj Kommune, og befolkningstallet for kommunen er derfor steget til 23.225 personer. Kassebeholdningen ved udgangen af 2021 udgjorde 237 millioner. Vores afdrag på den langfristede gæld i 2021 udgjorde 82 millioner, og gælden er hermed nedbragt til knap 560 millioner. Afslutningsvis vil jeg anbefale, at regnskabet for 2021 godkendes og videregives til den revisionsmæssige gennemgang. Revisionen påbegynder, hvis I altså er enige i, vi sender det videre til revisionen, deres arbejde i uge 16, og det forventes færdiggjort, således at vi kan behandle det og godkende det på byrådsmødet i juni. Og med de ord vil jeg høre, om der er nogen, der ønsker bemærkninger til regnskabet. Ole Bækman. Ja, tak. Tak for den der yderligere opgørelse, som du har fremført her, Mariette. Det fortæller lidt. Jeg er bare lidt overrasket over, når man kigger lidt på vores indsats i forbindelse med covid-19. Da den ramte landet her, der fik vi at vide fra den daværende regering, eller nuværende regering, at vi ville blive kompenseret for de udgifter, vi havde til covid-19, og vi skulle opføre det på en særskilt konto. Og det har vi gjort. Vi har fulgt de retningslinjer, som regeringen meldte ud. Så ser vi nu et regnskab for 2021, at vores udgifter i forbindelse med covid-19 har været 25,5 millioner kroner, og vi er kun blevet kompenseret med 3,5. Det vil sige, at kommunen har rent faktisk betalt 22 millioner kroner for i indsatsen mod covid-19. Det synes jeg er lidt sløjt, at regeringen de melder ud og siger, at vi skal nok kompensere jer for de udgifter. I skal bare anføre det særskilt på en konto og så sende det ind. Og så bliver vi kun kompenseret med 3,5 millioner, når vi har haft udgifter for over 25. Det synes jeg er sløjt. Det er bare en bemærkning til det, som jeg synes... At man godt kunne prøve at rejse igen, hvis vi nu bliver ramt endnu en gang af en tredje bølge, det ved man jo aldrig, så er det jo ærgerligt, at vi hver evig eneste gang skal ud med 25 millioner ekstra i forholdsvis presset budget. Tak. Ja, jeg retter dig lige. Altså, de coronarelaterede udgifter beløber sig til 7,5 millioner, men det ændrer ikke på, at vi ikke er blevet kompenseret krone for krone. Og det er også en sag, som borgmestrene i foreningen har rejst gennem KL i forhold til regeringen og finansministeren. Og det, som vi hidtil er blevet spist af med forklaring på det, det er, at der jo også er mindre udgifter i perioden, og så balancerer det nok nogenlunde. Så det er den bemærkning, der hidtil er blevet givet. Men jeg er sikker på, at det dukker op i forhandlingerne, især hvis det viser sig, at kommunerne samlet set overstiger servicerammen væsentligt, fordi så risikerer vi jo som kommuner samlet set en sanktion. Ole Bækman? Jeg kan bare ikke få det til at harmonere med det, der står på side 16 i regnskabet for 2021. Der står der, at vores udgifter har været 25,5. Og vi har kun blevet kompenseret med 3,5 millioner. Det passer ikke med de tal, som der ellers har sagt. Så jeg ved ikke, om der er en fejl i regnskabet, eller hvad der sker. Fordi der er et eller andet, der er diskrepans i det tal, som du nævner, Marie, og så det, der står i regnskabet. Det undersøger jeg lige nærmere. Jeg er nødt til bare at henholde mig til de tal, jeg har fået. Ja, vi dykker lidt ned i det, Ole, så får du et svar. Det står bare i det her. Jeg fornemmer, der er enighed om, at vi oversender det her til revisionen, og at jeg lige giver dig en tilbagemelding på forskellen på de her tal. Ja, naturligvis. Sag nummer 82, det er en sag, som vi genoptager fra sidste byrådsmøde. Den handler om implementering af lovgivning omkring forebyggelsesområder i Ishøj Kommune. Vi havde en... Undskyld, sprang jeg den over? Undskyld. Sag nummer 81, befolkningsprognose. Nok så vigtig en sag, fordi det er en sag, der sådan set danner udgangspunktet for, at vi overhovedet kan generere et budget for det kommende budgetår. Det er nemlig en befolkningsprognose, der strækker sig fra 2022 og frem til 2029.
Og i befolkningsprognosen, der er der en række forudsætninger. De tager udgangspunkt i vores boligbyggeprogram, de sidste års flyttemønstre, både til og fra kommunen, de sidste 8 års fødselshyppighed og de sidste 8 års dødelighed. Og udviklingen i de sidste års forblivelsesrater. Og på den baggrund, der har administrationen udarbejdet en befolkningsprognose, rækkende frem til 2029, og den her befolkningsprognose er altså det, der gerne skulle danne grundlaget for vores budgetfremskrivning og vores budgetforhandlinger. Og jeg skal høre, om der er nogle bemærkninger til den. Annelise Madsen, værsgo. Tak. Nu lægges der jo rigtig meget vægt på i alt, hvad vi rører ved for tiden i Ishøj Kommune, at der er en kæmpe stigning i antallet af 80-plusårige. Og det er igen også legnet op her, som forsørger byrden, som er stigende. Og den er regnet ud som et udtryk for det bidrag, den erhvervsaktive befolkningsgruppe skal generere til at forsørge pensionister og børn. Det er bare lige den ting, der ikke er taget med i betragtning her, at Ishøj har, på trods af at være en historisk meget gammel kommune, med gamle landsbyer osv., så har vi været en ung kommune på den måde, at de fleste af dem, der er kommet til kommunen i 70'erne og 80'erne, har været voksne mennesker, som har været erhvervsaktive, og lige pludselig så har vi selvfølgelig også alle de her tilflyttere, dengang at byen voksede sig stor, som bliver de ældre nu. Og hvis vi sammenligner os med andre, så har de jo faktisk haft den procentvise fordeling hele tiden. Så det vil sige, vi har bare ikke haft ret mange gamle, altså. Og lige pludselig, så har vi altså også, som alle andre kommuner, en opgave at løfte, som er helt naturlig. Vi må ikke få det til at lyde som om, at det ikke er naturligt, det der sker i Ishøj med, at der kommer til at være mange, heldigvis, der har en høj alder. Jeg synes næsten, at vi kommer til at tale folk ned. Og jeg glædes altså meget over, at man har en længere levealder, og at vi har flere og flere friske ældre mennesker iblandt os, og som for øvrigt også løfter en kæmpe opgave i alle mulige steder, som frivillige og så videre, op i en meget høj alder. Så hurra for det, og vi skal altså huske på, at vi kun er på vej til at have den samme procentvis ældre og meget ældre, som de andre kommuner har haft hele tiden. Det synes jeg lige, vi skal huske, så vi ikke udskammer nogen for faktisk at blive meget ældre. Tak. Tak for det. Ole Vedel Brandt. Ja, tak. Jeg synes, der er en ting, der er væsentlig at hæfte sig ved, det er, når man går om til bilag 3 og ser det faktiske befolkningstal i forhold til prognoserne. Og så kan man jo se, at bortset fra sidste år, så har prognoserne skudt væsentligt over målet år efter år efter år. Og det siger mig, at vi er nødt til at finde en metode til at få nogle bedre prognoser, fordi ellers er det, at vi begynder at planlægge, om vi skal bygge nye plejehjem, om vi skal bygge nye skoler, om vi skal bygge nye daginstitutioner på et falsk grundlag. Og det er da rigtig, rigtig trist, fordi det er noget, der koster rigtig, rigtig mange penge, og det kommer til at belaste os på ikke mindst på anlægsrammen, og også hvis vi planlægger forbrug på servicerammen, vil det også kunne komme til at påvirke der. Tak for det. Murat Kutuk? Ja, jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at hver gang vi nævner de ældre, så siger vi, betragter vi det som en byrde. Tværtimod, så synes jeg, det er rigtig sørgeligt, for det er dem, der trods alt har bygget Danmark op. Vi skal værne om de ældre. Vi skal gøre alt for, at de skal have det godt. Så skal vi ikke kalde det byrde. Tak. Tak for det. Og med de bemærkninger, så tænker jeg, at vi kan godkende den befolkningsprognose, der ligger for frem til 2029. Så kommer vi til sag 82, som er en genoptagelse af sagen fra sidste måned omkring implementering af lovgivningen omkring forebyggelsesområder i Ishøj Kommune. I forbindelse med regeringens parallelsamfundslovgivning, så er vi blevet pålagt at indføre skærpede anvisningskriterier til familieboliger i Vejlovparken, og indstillingen til byrådet er, at vi gør det ud fra minimumskravet på 30% og ikke på den måde belaster kommunen yderligere. Økonomi- og planudvalget indstiller,
at alle ledige familieboliger i Vejlovparken fortsætter med at blive anvist ud fra de til enhver tid gældende anvisningskriterier i samarbejdsaftalen om obligatorisk fleksibel udlejning, og at 30% af de ledige familieboliger anvises efter de skærpede anvisningskriterier, som er et ufravigeligt lovkrav. Der vedhæftes yderligere to bilag. Det ene, det er et brev fra Ishøj Kommune til indrigs- og boligministeren, og det andet, det er ministerens svar angående parallelsamfundslovgivningen. Spørgsmål og svar, som vi sendte afsted på foranledning af Said Ahmed Özkan. Jeg vil endnu en gang, som jeg også gjorde, da vi drøftede den her sag i sidste måned, appellere til, at vi forholder os til det, som sagen handler om, nemlig i hvilket omfang Ishøj Kommune skal implementere de her regler, om vi skal gøre det til den minimumskravet på de 30%, eller om der er et ønske i byrådet om, at vi skal skrue mere op for det. Said Ahmed Özkan som den første. Det er faktisk meget sjovt, den måde, du afsluttede på, Merete. Hele den her sag, den er faktisk meget trist. Altså, den gør mig rasende. Alle vores boligselskaber i sig, vi har omkring 50%. Og vi omtaler, at der skal være mindst 30%. Jeg ved ikke, hvordan vi skal drosle ned til 30%. Det kan jeg slet ikke overskue. Men i gode gamle dage, der var jo almene boliger, det var engang for alle. Det var retten til en passende bolig, til en passende livende standard. Men i dag har man lavet nogle kriterier. Ud fra det her kriterie, når man kigger på det her kriterie, man omtaler arbejdsløshed, man omtaler dømte, man omtaler uddannelsesniveau på grundskole. Alle de her undskyldninger, det er for at ramme en bestemt gruppe mennesker. Fordi jeg har været inde og granske lidt på det her dømte. Hvis man får en parkeringsbøde, så er man faktisk en del af det her. Det står der. Antal dømte i Danmarks Statistik. Den har jeg set. Uddannelsesniveau. Det kræver, hvis man har en uddannelse hjemmefra, som ikke er godkendt i Danmark, den tæller ikke med, uanset om man er ingeniør. Den tæller åbenbart ikke med den her sammenhæng. En anden undskyldning. Og den værste er, at der står, hvis man ikke er statsborger i landet her, hvis man ikke har et vestlig baggrund. Jamen, alle de mennesker, der bor i de her boligselskaber, det er faktisk næsten i min generation nu. Den første generation, der er næsten ikke nogen tilbage. Der er meget få tilbage. Og et godt eksempel, det er, hvis den ene, en familie, en mor, har en dansk statsborgerskab, faren er ikke, så er man ramt. Så står man på Herrens mark. Hvad skal man gøre? Bor du i Vejlurparken? Og vil gerne flytte? Said, du skal huske, at det vi drøfter i dag, det er, om vi skal gå med og anvise efter den mindst mulige indgriben i forhold til anvisningskriterier. Vi skal ikke diskutere retfærdigheden eller uretfærdigheden i lovgivningen, jamen, det for det er ud af vores hænder. Det kan jeg godt forstå, du ikke vil, men jeg vil gerne påpege, hvad det her det kommer til at betyde for vores medborgere. Fordi det her det kommer til at gøre ondt på vores medborgere. Jeg kan ikke bare sige, jamen nu har jeg er godt klar over, at der er en lovgivning, men den lovgivning, den er altså uretfærdig fra top til tå. Så kan man råbe og skrige og sige, hvorfor, men det, jeg gerne vil sige i den her sammenhæng, det er, at den her lov, den forskelsbehandler. Den diskriminerer af helvede. Undskyld, jeg bruger det her ord. Det kan vi ikke være bekendt over for alle de her mennesker, som vi har arbejdet med rigtig, rigtig mange år. Det kan vi ikke være bekendt, fordi at vi har et medborgerpolitik. Vi prøver os at skabe et samfund i vores Ishøj, hvor vi ikke forskelsbehandler. Men med den her kommer kommunen jo til at forskelsbehandle. Jeg ved godt, det er ikke kommunens skyld. Jamen, det er bare lovgivning.
Det er fint nok, men hvis det er lovgivning. Jeg ved fra tidligere, borgmester Ole Bjørstrup, han stod altid frem og sagde, han tog afstand fra alle de her ting. Hvis borgmesteren siger det samme, så vil jeg da gerne være tilfreds, fordi så er det en markering fra Ishøj af, at den her lovgivning, den rammer altså rigtig skævt, og den rammer vores borgere. Men, ja, tak for det. Men jeg er ikke færdig. Nej, men du skal lige huske, at selvom det er dit første indlæg, er der taletid, og der er en lang række andre indtegnet på talerlisten. Jamen, jeg er ikke færdig. Nej, men du har 3 minutters taletid, og de 3 minutter er gået. Og der er ikke ubegrænset taletid, heller ikke i ens første indlæg. Du skal runde dit indlæg af, Sejt. Ja. Se her. Det her brev, der bliver sendt til boligministeren. Vi har et spørgsmål. Den her spørgsmål, det var om den her Østre Landrets dom, der blev afsagt i 91, om det var en modstridende med det her lovgivning. Men til min undring, der står, det er borgmesteren og kommunaldirektøren, der underskriver her. Der står, jeg formoder, at der ikke er modsætningsforhold, men jeg håber, at du og dit ministerium vil kaste de store spørgsmål. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor der skal svares på det her. Det er jo ministeren, der skal svare på det her. Men den besvarelse, der kommer fra ministeren her, den er altså også meget tynd. Der står her, efter indrigs- og boligministerens opfattelse, er det sådan, man vurderer juraen? Men summa summarum, det er, at vi har altså nogle borgere derude, der bliver hårdt ramt. Jeg håber, at der kommer et administration på de her felt, hvor vi gør det retfærdigt med den uretfærdige lovgivning, der er fremsat her. Og vi vil gerne følge det her tæt. Og så bare lige til sidste også. Vi har haft et evalueringsgennemgang fra Strangerskolen, og vi har set, hvordan udviklingen det går for de unge mennesker i Strangerskolen. De har 8,4% gennemsnit på uddannelses, karaktererne, som er meget bedre end gennemsnittet på landsplanen. Der er rigtig meget fremgang, men hvorfor skal vi forskelsbehandle de her mennesker? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det forstår jeg ikke. Tak for det. Jeg tror, der er almindelig enighed om her i byrådssalen, at den her lovgivning ikke er til fordel for Ishøj Kommune. Det vanskeliggør vores arbejde, vores boligsociale arbejde og alt det, vi har arbejdet for i en årrække. Men lov er lov, og lov skal følges, og derfor er det administrationen som min indstilling, at vi implementerer den i mindst mulig grad. De 30%, der henvises til i sagen her, det er 30% af de ledige boliger anvises efter de skærpede anvisningskriterier. Vi kan aldrig nogensinde komme ned under 30% i vores levealder af borgere, der har anden kulturbaggrund end dansk. Og det er heller ikke et mål i sig selv at stræbe efter, for alle dem, der er borgere i Ishøj Kommune, er ligeværdige borgere i Ishøj Kommune, uanset deres etniske ophav. Så det er jo ikke det, vi skal arbejde med. Vi skal arbejde med at styrke beboersammensætningen, og det gør den her lov ikke nødvendigvis nemmere. Men vi skal nu engang følge den, uanset om vi synes, den er retfærdig eller uretfærdig. Sami Dennis. Ja, tak. Jamen, jeg skal ikke gøre det meget langt, ligesom sagde der ham, at jeg synes også, det er en meget uretfærdig lov, der er blevet vedtaget fra ministeriet, og det som sagde der også påpeger, det er, at den diskriminerer i hvert fald en befolkningsgruppe, som gør, at de aldrig vil få en bolig anvist i Ishøj Kommune, hvis det er, at vi vedtager den her. Så derfor er der nogle borgere i Ishøj, som vil blive diskrimineret på grund af den her lov, og det er diskriminerende. Og det som Merete også påpeger, så må vi så arbejde selvfølgelig videre med, at vi skal gøre det bedste for vores medborgere i kommunen, og vi skal skabe de her fællesskaber og medborgerskaber, men det ændrer bare ikke ved, at der er 30%, der bliver anvist, det bliver afvist til en bolig i Ishøj. Jo, ikke nødvendigvis til en bolig i Ishøj, men til en bolig i Vejlåparken, som er det eneste boligområde, der omfatter de skærpede anvisningskriterier. Det er nemlig rigtig vigtigt at påpege, at selvfølgelig skal man kunne anvise sin bolig i Ishøj, hvis man bor i Ishøj. Ole Vedelbrandt. Ja, tak. Nu kan jeg selvfølgelig sidde og glæde mig over, at jeg tilhører et af de få partier,
der stemte imod den lov, da den blev behandlet i Folketinget. Men det er jo ikke anderledes, end at den blev vedtaget med et stort flertal, og vi som borgmesteren også har påpeget, er nødt til at overholde den lovgivning, der gælder. Så det gør vi selvfølgelig, og jeg støtter op om, at vi gør det på den blidest mulige måde, som er de 30%. Velvidende, at det kan jo så også betyde, at vi måske kommer op over nogle grænser, hvor vi bliver kommer i en anden gruppe end den, som Vejlevparken er placeret i nu. Det håber jeg selvfølgelig ikke sker, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for, at det ikke kommer til at ske. Men det er jo en risiko, når vi tager den blidest mulige vej frem, som jeg bestemt synes, at det er den, vi skal. Tak for det. Murat Kutub. Ja. Altså jeg vil sige, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg kan godt se, at den rammer helt skævt, og den er lidt diskriminerende osv., men et eller andet sted, så synes jeg også, vi skal heller ikke have Mjønderparken-lignende tilstande, eller Vollsmose-lignende tilstande i Ishøj. Hvis du spørger rigtig mange borgere derude, så kan jeg garantere dig, for der er rigtig mange, der er fuldstændig enige, at vi skal blande æbler og pærer det hele sammen. Det der med, at der er kun koncentreret omkring et bestemt område, fyldt med en bestemt, den holder ikke en steder. Jeg synes, det er fint, at man blander det, og jeg synes også, det er på sin plads. Vi skal ikke have hverken Vollsmose eller Mjølnerparken eller nogle andre lignende tilstand til Ishøj. Tak for det. Henrik Olsen. Ja, tak. Det støder mig lidt på manchetterne, når Seth Ahmad Özkan han siger, at selv når man får en parkeringsbøde, så er man kriminel. Jeg tror ikke, der er nogen i det her rum, der ikke har fået en parkeringsbøde, så vi faktisk alle sammen, vi er måske kriminelle eller et eller andet i hvert fald. Nu læser jeg straffeattester hver dag, og jeg har aldrig set en eneste straffeattest, hvor der står, at en har fået en parkeringsbøde, så den holder altså ikke i byretten. Tak. Det kan være, hvis man har for mange ubetalte parkeringsbøder, at det begynder at blive kriminelt. Men jeg har heller ikke kendskab til, at en parkeringsbøde gør en kriminel. Det kan derimod en fartbøde, hvis man kører. Det kan den, og den kommer også til at stå i den straffeattest. Ja. Rasmus Bonnet. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, om Seyed Ahmed Özkan kunne godt vil have, at vi skal bryde loven i sig. Altså, det er jo lidt det, du lægger op til. Du lægger op til, at vi bare skal til side sætte loven, og så gøre præcis, som det passer os. Jeg personligt har ikke lyst til at bryde loven. Altså, vi kan ikke rigtig gøre noget ved loven. Vi kan selvfølgelig appellere til, at det ikke fungerer for os, og det ikke fungerer på den måde, vi gør tingene på. Men vi kan jo ikke sætte os ned og sige, at vi vil ikke gå med til det her. Vi bryder bare loven og gør, som vi har lyst til. Så bliver vi alle sammen forbrydere, og så er der ingen af os, der kan få en bolig i Vejlevparken, kan jeg så fortælle. Det her, det handler jo ikke om alle boliger. Det er jo kun en tredjedel af boligerne, man ikke kan tildele. Det vil sige, der vil stadig være to tredjedel boliger, som kan tildeles. Det vil sige, der er stadig rig mulighed for at få en bolig i sig. Og om ikke andet, så kan man få Aarhus Banegård eller et af de andre fine, flotte steder, vi har. Så jeg synes også, og jeg kan kun give Murat ret, altså det gælder også om, at vi får blandet det hele, sådan så vi bliver en mangfoldig kommune, så vi ikke har det samlet et sted og et sted. Altså, så vi alle sammen er sammen på en god måde. Tak for det. Så er det Kasper Bjerring. Ja, den store udfordring i den sådan mere landspolitiske del af diskussionen, det er jo, at Ishøj ligner stort set ingen andre kommuner i Danmark. De 0,4% af danskerne, der bor i Ishøj, er sammensat helt anderledes end stort set alle andre kommuner er sammensat. Og det vil sige, når man inde på Christiansborg laver lovgivning i et forsøg, og det er jo et ret bredt flertal fra Dansk Folkeparti til SF hen over regeringen og Venstre Konservative, der Radikale Venstre, der står bag. Nej, Radikale er vist ikke med, men de andre partier er med, som står bag. Og så er det jo, fordi man forsøger at løse problemer af sådan mere national art. Og der kommer Ishøj jo tit i klemme. Altså, det er jo ikke kun med det her. Det har vi også oplevet, når Christiansborg-politikere siger, at det er en målsætning, der kun er 30% tosproget på en folkeskole. Så kan man sige, at vi har 55% tosproget i Ishøjs folkeskole. De kan jo ikke fordeles, så de kun fylder 30%. Altså, det kan vi aldrig kunne lade sig gøre. Det er regler der og tanker, der slet ikke har noget med, altså, at er tænkt til nogle helt andre situationer. Og det er klart, det er vi jo nogen, der bruger lang tid på at snakke med vores partikammerater på Christiansborg. Det tror jeg, alle landspartierne i byrådssalen bruger deres tid på. Det er jo bare ikke det, der er på dagsordenen her. Altså, vi bruger masser af tid på at snakke med
Både mig og borgmesteren snakker jævnligt med både indrigs- og boligministeren og udlændinge- og integrationsministeren om de her ting. Minder dem gang på gang på gang på gang om, at når de laver de her regler, så har vi i hvert fald i Ishøj en situation, der gør, at reglerne kan simpelthen ikke implementeres her, eller de rammer meget, meget skævt. Så det er jo ikke, fordi der ikke bliver arbejdet med det. Det er jo bare ikke det, der er på dagsordenen her. Her der er på dagsordenen, at vi skal fastsætte et eller andet sted mellem 30% og 100%, der er omfattet af reglerne. Og der sætter vi det på det laveste, så med 30%, så færrest mulige Ishøj-borgere bliver ramt på en skæv måde af det. Ja. Så jeg vil jo opfordre Sejt til at stille op til Folketinget i stedet for. For det er jo derinde, det her slag skal stå. Eller melde sig ind i Enhedslisten eller et eller andet parti, der er imod Radikale Venstre eller et eller andet. Altså, for det er jo der, kampen kommer til at stå. Det er jo inde på Christiansborg. Jeg tænker, at Sejt han selv afgør, hvilket parti han hører til i. Og lige nu der er det i hvert fald Ishøj-listen, han hører til i. Så du får ordet her for anden gang, og der har du 3 minutter til at sige det, du gerne vil sige til byrådet. Værsgo. Henrik, jeg har fundet den. Der står dømte personer, det kan jeg lige bevise her. Skal jeg læse den op for dig? Der står dømte personer. Statistikken belyser antallet af personer, som har fået en dom i forbindelse med overtrædelse af straffeloven og særlovene. I parentes herunder færdselsloven og andre færdselslignende særlov. Jeg sagde, at jeg havde undersøgt det. Rasmus, der er altså ikke nogen, der siger, at vi skal bryde loven. Men vi er nødt til at fortælle vores egne borgere, hvad det skal udsættes for. Jeg kan ikke bare læse den og sige, jamen det er sådan, det er. Der er altså mange mennesker derude, der ikke fatter, hvad der foregår. De skal ligesom vide, hvad der sker, hvem gør hvad. Der er altså nogen, der er stemt for den her lovgivning. Det skal de vide. Det er derfor. Og så Murat. Det er altså vores egne, der kommer i klemme. Der er ikke nogen, der siger, at vi skal importere udefra. Vi er et nulkommune. Vi modtager jo ikke nogen flygtninge. Vi modtager kun 20 flygtninge fra Ukraine. Det er vores egne borgere fra Vejlåbakken, der bliver ramt. Det er vores egne borgere, der fra Vildbaneparken eller Gadekæret over hele Ishøj, der bliver ramt. Tak. Det var forbilledligt kort. Jeg er nødt til lige at sige, at det er alene Vejlåbakken, der er omfattet af de skærpede anvisningskriterier. Og der er lagt op til en byrådsbeslutning, der betyder, at det kun er hver tredje bolig, vi anviser efter de skærpede anvisningskriterier. Og jeg tror, jeg på et tidspunkt har brug for, at du og Ishøj-listen nikker eller ryster på hovedet til, om det er den indstilling, I bakker op om. For det kan jeg være lidt i tvivl om på baggrund af dit indlæg. Ja. Nu er det Milicia Moratti. Jeg tror bare, jeg bliver utrolig provokeret af, at man snakker om at bryde loven, fordi det er ikke det, Ishøj-listen eller nogen i partiet lægger op til. Lov er lov, som der bliver sagt, men i det her tilfælde, der har man også igen lov til at råbe op, når man har en vis bekymring for det, der nu skal implementeres. Og jeg kan godt se, at der er en kæmpe bekymring for vores unge mennesker, men også for vores ældre. Fordi hvis vi har nogle ældre i Vejlåparken for eksempel, som godt kunne tænke sig at flytte ind i noget mindre, men bare et af dem, der er familiemedlemmerne, altså ikke har dansk statsborgerskab, så kan de faktisk have endnu sværere ved at blive boende i det boligområde, som de ellers altid har boet i og muligvis elsker at bo i. Og så vil jeg bare lige pointere noget, fordi det, som Sejt han jo nævner, det er, ja, vi bliver nødt til at bekræfte, at den her implementering, den skal ske, men så skal vi også kunne sikre, at det sker på en værdig måde. Altså på en eller anden måde, sådan så vores borgere ikke mærker, at der sker en forskelsbehandling. Fordi hvordan skal vi gå ud og forklare vores borgere, at du på grund af din baggrund bliver forskelsbehandlet. Tak. Tak for det. Bettina Hagmann. Ja,
Jeg er også bekymret for den her lovgivning, og det nævnte jeg også på sidste byrådsmøde i forhold til det. Jeg er rigtig bekymret for vores unge mennesker og vores unge familier. Jeg tror, det er rigtig vigtigt. Det er en lovgivning, og vi har ikke så meget, vi bliver nødt til at få det implementeret, men vi bliver nødt til at følge op på, fordi kommer der nogle unge mennesker i klemme, nogle unge familier i forhold til det her med boliger? Hvad gør vi så? Så vi bliver nødt til, en ting er, at den skal implementeres, men vi bliver nødt til at kigge på, hvad er det, der gør, for der skal ikke stå nogen, fordi er du borger i Ishøj, skal du ikke have at vide, at du skal flytte ud af kommunen, fordi at der ikke er boliger nok, eller du ikke kan, at tildelingskriterierne gør, at det rammer en. Så vi skal sikre, at alle har lige mulighed til, hvad hedder det, til lejlighed. Tak for det. Annelise Madsen. Tak. Først så vil jeg give Kasper ret i, at vi ofte kommer i klemme, fordi vi er så meget anderledes end alle andre. Der er over 40% nu i Ishøj Kommune, der har en anden etnisk baggrund end dansk. Og derfor så er vi helt, helt ekstraordinære og passer ikke ind i de rammer, som lovgivningerne typisk prøver på at falde ind i. Dertil så vil jeg så også sige, at hvis vi fortsat skal have en integration, der fungerer, så er vi altså nødt til også at ture bruge nogle af de redskaber, som vi kan få. Og det er blandt andet det her, fordi vi er nødt til at få en måde at bo på, hvor vi er mere blandet, så vi også kommer til at lære hinanden bedre at kende. Og vi skal ikke sidde og sige, at der er ikke parallelsamfund i Ishøj. Det er der. Tænk på, hvem I sidst havde inviteret til jeres egen fødselsdag. Var det nogen, der ligner jer selv mest, eller var det nogen, der ligner, der kommer fra nogle andre lande, end I selv gør? Oftest er det alligevel sådan. Selvom vi er sammen her, vi er sammen alle mulige steder i arbejdsliv og i foreningsliv og alt muligt, som vi også skal være. Men vi har altså også en forpligtelse i forhold til vores børn og Strandgårdsskolen. Den har altså efterhånden måske for få etnisk danske elever. Vi er nødt til at tage hånd om at gøre noget ved den problematik, fordi det er en fantastisk skole, der virkelig kan løfte eleverne. Og de gør det på en forbilledlig måde. Det har vi lige fået fremvist i dag, hvor vi har set resultaterne fra Strandgårdsskolen som helhedsskole, hvordan den har kunne løfte de her unger, som de har fået deres varetægt. Det er et helt fantastisk arbejde, de lærer har gjort. Men der er mindre og mindre etnisk danske, der så søger. Der er færre og færre, der siger, at det er deres første prioritet. Og det er ikke specielt etnisk dansk, det er alle. Og derfor så er vi nødt til at gå ind og give en understøttende hånd til vores børn og unge, sådan så at vi fortsat kan være et blandet samfund. Og at vi ikke lige pludselig har, at hvis man har den etniske baggrund, bor man i det her område, og har man en anden etnisk baggrund, bor man i et andet område. Og det her, det er noget af det, der kan gå med ind og hjælpe os, håber jeg, til at få os blandet lidt yderligere. Og så husk, det er kun for en af bebyggelserne, det her drejer sig om. Tak. Tak for det. Det tog jeg som en opbakning til indstillingen. Tak for det, Annelise. Så er det Ole Bækman. Ja, tak. Altså, vi er nødt til at erkende, at, og det ved alle jo her omkring bordet, at der hele tiden har været nogle udfordringer med parallelsamfund. Og det er det, de skiftende regeringer rent faktisk har arbejdet med. Da vi allerede tilbage her i 13, tror jeg det var, at vi indførte 100% anvisningsret i kommunen, der var vi på forkant med at få lavet nogle kriterier, der gjorde, at vi ikke ønskede at få folk udefra, som ikke kunne bidrage til det lokale samfund. Og det har lykkes, og det har vi godkendt år efter år, eller hver fjerde år, jeg kan ikke huske, hvor tit vi skal godkende den her 100% anvisningsret, men den har fungeret. Og så skal vi jo glæde os over de små ting. Der er nogen, der synes, det her er uretfærdigt, og det kan man så se fra den ene side og den anden side. Men man skal glæde sig over, at vi er ikke udfordret på samme måde som andre kommuner, der har haft, som også er nævnt af tidligere indlægsholdere her, som har været ramt af ghettoområder. Vi har været på ghetto-listen en gang med Vejleåparken. Vi skal da glæde os over, at vi ikke er på ghetto-listen mere. Nu er vi kun i forebyggelsesområdet. Det viser sig også, at de ting, vi har foretaget, det har virket. Og så kommer der så den her sådan lovgivning om forebyggelsesområder, og så
så tænker jeg, når man kigger på de kriterier, der er for at være i forebyggelsesområdet, og vi ser på, vi vælger 30%, så bliver det 25 boliger, der kan anvise efter de skærpede anvisningskriterier. Og ved I hvad, der er, altså de 25 boliger, der søger de boliger, hvem siger, at de ikke kan opfylde de skærpede regler? Og hvis de kan opfylde de skærpede regler, jamen så har de lejemålet. Så jeg synes egentlig, at vi skal passe på ikke at tale det her ned, for det er rent faktisk med til at sikre, at vi holder en kommune i en god økonomisk tilstand, og også med en borgersamtætning, trods at vi har den største andel af anden etnisk herkomst på 42% i øjeblikket. Så jeg synes, vi skal glæde os over den udvikling, vi rent faktisk har været med til at bidrage til. Jeg ved ikke, om jeg ligefrem glæder mig over, at vi havnede kun på forebyggelseslisten. Jeg havde jo helst set, at vi at det dygtige, grundige arbejde, der har lavet for at styrke den boligsociale sammensætning, havde betydet, at vi slet ikke var havnet på nogen liste. Der er rigtig stor diskussionslyst til det her punkt. Jeg tænker, at vi begynder at køre en lille smule i ring, og argumenterne gentager sig selv. Så jeg vil anmode om, at hvis man tager ordet, så gør man det for at sige noget nyt, og man prøver at forholde sig til det, sagen handler om, nemlig i hvilket omfang skal vi implementere de skærpede anvisningskriterier til boliger i Vejlåparken. Og den første, der har indtegnet sig i den her runde, det er Seltuk Østjan. Jeg hører lidt, hvad Said Ahmed siger, for jeg synes også, at det her det lyder som, der er lidt diskrimination. Om det er 30% eller 15%, det er fuldstændig underordnet. Men der er en vis andel, hvor man prøver at pille nogle mennesker fra, og det er jo den anerkendelse, Said Ahmed gerne vil have. Det er ikke, at han mener ikke, at man skal bryde loven, men det handler faktisk om, at der er en diskrimination, og det er den anerkendelse, han gerne vil have. Folk i byrådet også anerkender. Det er sådan, jeg forstår det. Og jeg er lidt sur og lidt provokeret lige nu, fordi jeg synes, at integrationen den virker, også i Ishøj. Det er derfor, jeg er her. Det er derfor, der sidder flere mennesker herinde, som ikke hedder Madsen eller Petersen til efternavn. Integrationen i Ishøj er på rette vej, og vi kommer. Så det her det er ikke et spørgsmål om integration, og det er også derfor, næstehjælperne er i gang med at lave en ramadan-middag i samarbejde med andre muslimer, blandt andet den syriske og den pakistanske måske, hvor Ishøj-kirken også er med. Det har vi på lørdag. Så integrationen i Ishøj, den er på rette vej. Og en anden ting, en sidste ting. Folk har altså lov til at stille op for det parti, de gerne vil stille op for, og den liste, de gerne vil stille op for. Jeg synes altså, at vi skal respektere hinanden, når vi siger nogle holdninger og ikke grine i hjørnerne. Jeg synes faktisk, det var lidt respektløst, det der skete omkring Said Ahmed lige før. Der var kun en lille del af bordet her, der grinede faktisk. Folk har faktisk lov til at stille sig op omkring, hvor de vil stille op, og om det skal være i Folketinget eller byrådet. Jeg synes ikke, det var okay. Specielt ikke, når vi lige har godkendt nogle forretningsgange fra byrådet. Og den sidste del af din indlæg er jeg fuldstændig enig i, at det var sådan set også det, jeg forsøgte at sige, da jeg gav ordet videre til Said Özkan. Det er jeg rigtig glad for. Thomas Hjort. Og det var et rigtig godt indlæg her til sidst. Ganske kort. Den her lovgivning, den er altså ikke groet i Ishøjs baghave. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Og nu handler det om at lave den minimum til implementering, som giver os den maksimale fleksibilitet, som vi kan få. Og så bare en ting, og det var derfor, jeg tog ordet, det var det der med, om parkeringsbøder i virkeligheden kunne betyde, at man ikke fik boliger. Og det er altså ikke, bliver nødt til at sige, ikke korrekt, Said. Du kigger nok på Danmarks Statistik og hvordan de definerer det at være dømt, men du skal jo kigge på lovgivningen. Og i det her tilfælde er det altså andelen af beboere, der er dømt for overtrædelse af straffeloven, våbenloven eller lov om euforiserende stoffer. Og det er det, der tæller. Det er ikke en parkeringsbøde. Og det er bare lige for at rette den lille detalje. Tak. Tak for den præcisering, Murat Kutuk. Og du har her i anden omgang kun 3 minutter til dit indlæg. Det tager ikke så lang tid. Det kan du være roligt sikker på. Jeg synes, det er faktisk lidt sørgeligt, at det Said siger faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, at du henviser, eller at du snakker om vores, der kommer til at ramme vores. Jeg vil gerne gøre det klokkeklart. Jeg arbejder for alle borgere i Ishøj, ikke kun de 42%, der har etnisk baggrund. Det vil jeg gerne slå fast. Jeg arbejder for alle sammen. Om det er fru Jensen eller fru Hansen, det er underordnet. Men desværre bliver der i hvert fald givet udtryk for vores hele tiden, man skal forsvare de etniske. Tværtimod, jeg vil gerne forsvare alle sammen, jeg arbejder for alle sammen. Tak. Tak for det. Jeg er enig, alle borgere i Ishøj er borgere, uanset hvad deres etniske ophav er. Sten Skovhus.
Ja, tak. Og det tror jeg også, at det var i hvert fald sådan, jeg hørte, at han sagde, alle vores borgere, og det oplever jeg som alle medborgere, uanset hvad. Du efterlyste, om vi kan gå ind for det, og selvfølgelig kan vi det, for vi kan jo ikke rigtig gøre andet, selvom jeg hellere vil have sat ned til 25%, så kan vi så ikke gøre det. Men der er en ting, så vi måske så må i hvert fald bede om at have fokus på, for vi snakker jo bare om det lidt overordnet, om at nu er det 30%, eller nu er det så og så og så mange. Men det, der er vores største problem ved sådan en lovgivning her, det er, at når vores unge mennesker ønsker at flytte hjemmefra, så bliver de ramt. Fordi så kan de ikke bare gå ind og få en lejlighed. Det er jo ikke et spørgsmål om, at der kommer nogen fra Vallensbæk, der gerne vil flytte til Ishøj. Nej, det er vores unge mennesker, som vælger at stifte familie. Det er vores unge mennesker, der vælger at vil have deres egen lejlighed. Det er dem, der i første omgang måske bliver ramt. Så hvis vi, og det gør vi, selvfølgelig går ind for det, sådan er loven, men så må vi ligesom prøve på anden vis at støtte vores unge mennesker til så at kunne få en bolig i et af de andre boligområder. Jeg ved ikke, om man kan forbeholde dem, det kan man nok ikke, men man kan i hvert fald sørge for aktivt at arbejde for, at de så kommer ind et af de andre steder, fordi det er ikke udefrakommende, det er vores egne unge, der får det sværest. Tak. Tak for det. Jeg er glad for, at I bakker op om indstillingen i Ishøj-listen. Nu får Rasmus Ørvad Boné ordet, og det er anden gang, så derfor har du 3 minutter. Så skal jeg nok bruge alle 3 minutter. Nu virker min mikrofon jo, så må jeg ellers tale. Nej, det her, det handler jo om kommunal anvisning, Melissa. Det handler jo ikke om, hvis du vil flytte internt. Hvis du har en familie, der har boet i Vejlåparken de sidste 30 år, kan du stadig flytte internt. Det er der ikke noget galt i. Det kan vi jo ikke sidde og regulere heroppefra. Det er kommunal anvisning. Det er borgere, der vil flytte ind i Vejlåparken, som ikke har boet der forvejen. Det var bare lige for at præcisere, at det har ikke noget at gøre med, hvis du gerne vil flytte i en mindre lejlighed i Vejlåparken. Det var det, hun sagde før. Så det er lige meget. Derudover så sidder jeg også sådan lidt, altså det handler jo kun om Vejlåparken, lige nu og her i hvert fald, kan man sige. Og det er jo egentlig noget, der udløber, så vidt jeg forstod på det oplæg, vi fik for en måned siden, så er det noget, der kan udløbe allerede først i 12. 22. Var det ikke sådan, det blev fremlagt? I forhold til, at der skulle det revideres igen, og så kunne det være et nyt område. Det vil sige, at vi sidder og diskuterer noget, der skal gælde i 3/4 år, så kan vi se, om det så, og vi så stadig er på listen til den tid. Tak for det. Så er det Kalbi Yüksel. Ja, tak. Det er bekymrende, det vi vedtager. Det er diskriminerende, det ved jeg godt. Min bagland har også sagt ja til det. Men det er lokalt, det her. Vi skal, altså, vi kan gøre det så smertefrit, som vi kan gøre nu. Men jeg vil faktisk vende om at sige, måske skal vi gøre om og sige, hvor er det, vi bliver straffet? Er det på beskæftigelse? Er det på uddannelse? Er det på statsborgerskab? Hvordan er det, vi kan opfordre vores medborgere og sige, ved du hvad, hvis vi gør nogle af de her ting, så kommer vi ikke på den liste. Jeg tror, vi skal vente om at sige, hvor er det, vi har jo en erhverv og beskæftigelse, så er det måske det, vi skal gå ind og sige, hvordan kan vi hjælpe de borgere, der er måske kommet i den her kriterie. Det er kriterierne, vi skal måske kigge om og sige, er der noget, vi kan lave om? Er der noget, vi kan hjælpe vores medborgere og sige, måske skal man tage uddannelse, så kommer man videre. Så løser vi faktisk problemet. Jeg ved godt, vi skal gøre det her lovgivning. Jeg ved godt, SF har også været med til at vedtage det her lovgivning. Jeg ved godt, det rammer os rigtig meget i Ishøj, men det er lovgivning. Men jeg synes, vi skal vende om og sige, hvordan er det, vi kan hjælpe vores medborgere og komme videre med, både med uddannelse, beskæftigelse og andre kriterier, der er nævnt her. Jeg synes, det er den vej, vi skal tage den. Tak. Tak for det. Bettina Havmann, Demir. Ja. Kalbe, jeg er helt enig, at det skal vi. Min udfordring bliver, at vi har rigtig mange unge mennesker, som er født her i Danmark, men som rent faktisk ikke er dansk statsborgerskab. Og det er dem, der bliver ramt, og det er svært at få dansk statsborgerskab i dag. Og det er dem, jeg er bekymret for. Jeg er bange for dem, der flytter hjemmefra, hvis de sælger deres hus eller hvad der er. Så ryger de lidt bag i listen i forhold til at få bolig, men hvis der kommer Per og Jette fra Vandensbæk, så kommer de ind og får en bolig. Det synes jeg ikke er rimeligt, fordi vi er her i byrådet for borgerne i Ishøj. Tak for det. Så er det Bayram Yüksel. Ja, tak skal du have. Jamen, jeg synes også, vi skal følge loven og tage det minimumskrav, som vi har snakket om, og så se fremad i stedet for sige, hvordan kan vi forebygge de kriterier, det er kriminalitet, uddannelse, hvad kan vi gøre ved det? Så kan vi forebygge kriminalitet, efteruddanne, videreuddanne de brugere, vi har, og
så skal man måske også hjælpe de udenlandske, eller dem, der har anden etniske end dansk, kan få deres eksamensbevis at vurdere til det danske, så kan vi måske løfte vores uddannelsesniveau. Så det er det, vi heller skal kigge på, i stedet for at diskutere alt andet. Tak. Tak for det. Sejt, 3 minutter. Ja. Uanset hvordan man vender og drejer den her sag, så rammer den faktisk ret, ret skævt. Rasmus. Hvis du tjener 100.000 om måneden, og du bor i Vejleparken, og du gerne vil flytte til et andet sted i en af de andre boligselskaber. De har over 50%, eller omkring 50%. De har i hvert fald mere end 30%. Så vi skal jo ligesom også justere de andre boligselskaber, så de ikke bliver også ramte. De står i notatet. Prøv at gå ind og læse notatet. Godt. Men det er altså kun Vejleparken, der er omfattet af de skærpede boligkriterier, ja. Så hvis man flytter ud af Vejleparken, betyder det ikke noget? Ja, ja. Okay. Jeg skal nok komme til det også. Hvis jeg bor i Vildbaneparken, Vildbanegård, og vil gerne flytte til Vejleparken, og jeg tjener 150.000, fordi jeg ikke er dansk statsborger, det er min kone, det må jeg ikke. Det må jeg ikke. Og så, Muttert, altså, jeg kan ikke lide, når folk de begynder at manipulere mine udtalelser. Jeg har sagt, vores medborgere. Vi pinder altså ikke noget ud. Alle, der bor i Ishøj, det er vores medborgere. Der er ingen tvivl om det. Og Thomas, tak for din konstruktive tilgang til sagen her i forhold til parkeringen. Men det kan godt være, at jeg kom til at tale lidt over i forhold til parkering, men der står her under færdselsloven, så tænker jeg, at der er sikkert noget med parkering at gøre. Men lad det være, men tak for rettelsen der. Så det er fint nok. Og vi følger selvfølgelig også gerne lovgivning, fordi at nu er det minimum 30%, og den skal vi også følge, som Sten har pointeret. Så det har vi heller ikke nogen problemer med. Men jeg vil gerne fortælle om verden hele i Ishøj, hvordan de bliver ramt. De kommer til at mærke det. Og så kommer de efter jer bagefter. Tak for det. Pia Skorp. Ja, tak. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der sidder her rundt omkring bordet, som havde ønsket, at Vejleparken skulle blive forebyggelsesområde. Og vi havde allerhelst været fri for at skulle implementere den her lovgivning. Men det er ikke et valg, vi har. Vi har et valg i forhold til, hvor stor en andel vi vil implementere. Og minimum er så de her 30%. Det betyder også, at man kan så sige, at vi har 60%, som vi så skal bruge klogt. Fordi der har vi sådan set nogle muligheder for at anvise ud fra de normale kriterier, vi har. Og der må vi jo så bruge dem bedst muligt, når vi nu er blevet sat i denne her situation, hvor vi rent faktisk har 30%, vi skal følge efter skærpede kriterier. Således at vores unge ikke bliver ramt, og således at vi stadigvæk har plads til folk. For vi kan jo så sige, at de 30, vi tager, dem bruger vi så til nogen, der 100% kan opfylde kriterierne. Så der skal vi jo prøve at arbejde så smart, som vi overhovedet kan, for at gøre det her så lempeligt, som det overhovedet er muligt, når vi nu har fået pålagt, at vi rent faktisk skal implementere den her lovgivning. Tak. Jeg ved ikke, om jeg hørte viceborgmesteren foreslå, at vi fiflede med loven her. Selvfølgelig skal vi implementere den her lovgivning så skånsomt som muligt. Det er også min indstilling. Kalbi, har du bedt om ordet igen? Ja, værsgo. Du er den sidste indtegnet, og så slutter vi debatten om det her punkt. Ja, tak. Det var hensyn til Bettina, der sagde det der, men det er vores unge, der bliver ramt. Det er også derfor, jeg påpeger, at vi skal gøre noget for vores unge, vores medborgere, og det skal have en uddannelse, det skal videreuddannes, det skal simpelthen komme i gang med nogle ting, sådan så at vi kan hjælpe dem i gang med noget, sådan så også vores unge skal måske også forstå, at det der, hvor vigtigt det er, at man tager en uddannelse, hvis man ikke vil stå i den situation. Det skal vi også måske påpege og sige, hvor vigtigt det er at tage en uddannelse, hvor vigtigt det er, at man fungerer i samfundet. Men ved du hvad, hvis vi havde det sejt, så havde vi ikke den der procent, tror jeg. Fordi det har vi jo ikke, siden vi har fået den, altså, det tror jeg ikke, fordi hvis vi havde den, så tror jeg så, hvem er det, der har lavet fejl? Er det beregningsfejl ved det her, siden det blev vedtaget, at vi er under bekymringsgrænsen? Så der er et eller andet, der er rigtigt. Derfor synes jeg, vi skal se i øjnene og sige, ved du hvad, hvordan kan vi komme videre? Hvordan kan vi hjælpe vores medborgere? Så det er jo den vej, vi skal tage den jo. Det nytter ikke noget, at vi kigger bagved og siger,
og sige, hov, der er en fejl. Det er der ikke. Jeg tror ikke, der er en fejl i det her beregninger, men det er noget, vi skal arbejde videre og komme videre i det her og gøre medborgerne opmærksom på, hvorfor vi er havnet i den her situation. Det er det, vi skal kigge på. Tak, tak for det. Nå, så fik jeg stukket lidt til Pia. Værsgo, Pia. Tak. Du kan være helt tryg ved, at nej, din viceborgmester har på ingen måde tænkt sig at fifle med lovgivning eller noget som helst andet. Så det vil jeg bare gerne slå fast. Men vi står i en situation, hvor vi har en masse unge, som ikke er EU-borgere. Og vi har altså også 60% boliger i det her område, vi kan anvise. 70%, undskyld. Så vi har altså stadigvæk en mulighed for også at anvise boliger til dem. Så det var ikke med at fifle med lovgivningen, men jeg tænkte, derfor kan vi jo godt tænke os om, når vi skal fordele boliger. Tak for det. Og med de ord, så slutter vi debatten. Vi er så heldige, så vi hvert år får en meget fin boligrapport, som viser, hvordan at flyttemønstret har været ind og ud af vores almene boliger, hvor mange boliger, der bliver anvist. Og den boligrapport giver os også mulighed for at følge, hvordan den her implementering den forløber, og hvilke konsekvenser den får. Derudover så har byrådet også bedt om, at der bliver set på de anvisningskriterier, vi anviser boliger efter i dag. Og der er vi blevet lovet, at vi får en revision af dem, inden at byrådet går på sommerferie. Så vi kommer til at snakke meget mere bolig i det år, der kommer. Men jeg oplever, at der rundt bordet her er opbakning til, at vi implementerer loven i den mildeste konsekvens, altså med det, som er minimumskravet, nemlig 30% af boligerne, der skal anvises efter de skærpede anvisningskriterier. Melissa, jeg kan også se, at du har indtegnet dig, men du får altså ikke ord, at debatten er afsluttet nu. Alle har haft lejlighed til at sige noget flere end da flere gange. Tak for en god og livlig debat omkring det her punkt. Nu går vi videre til sager for børne- og undervisningsudvalget. Kasper Bjerring, værsgo. Ja, der var lyd på. Sag 83 handler om, at vi har fået en anmodning om udtrædelse af skolebestyrelsen på Vibeholmskolen fra en forældrevalgt repræsentant, der ikke længere har barn på skolen. Og der siger reglerne, at sådan en anmodning den skal behandles i byrådet, som dog ikke rigtig kan afvise det. Så det er sådan lidt, har lidt karakter af en orientering. Og det går jeg ikke ud fra, at der er nogen i byrådet, der har noget imod. Men der er så en anden del af sag 83, som handler om at delegere kompetencen til at tage imod den her besked fra forældrevalgte repræsentanter, der ønsker at udtræde til Center for Dagtilbud og Uddannelse. Man kan sige, at det kan jo nogle gange tage forholdsvis lang tid, fra der kommer en anmodning om at udtræde, og så skal den behandles i børne- og undervisningsudvalget, og så skal den oversendes til byrådet. Og i den periode har man jo ikke mulighed for at indkalde supplant eller andet, fordi vedkommende er ikke udtrådt af udvalget endnu. Og derfor foreslår børne- og undervisningsudvalget, at vi delegerer kompetencen til at tage imod den her besked om udtræden til forvaltningen, sådan at sagen kan komme hurtigt i proces. Der er ikke efter vores mening nogen politisk indhold i det at modtage beskeden. Ja, tak. Anne-Lise Madsen. Tak. Jeg synes godt, man kunne overveje, at det var udvalget, der så kunne modtage, og ikke byrådet. Men sådan, så den stopper ved udvalget. Fordi jeg synes, det er vigtigt, at det havner i det politiske niveau, så vi har en konstant føling med, hvad der foregår ude på skolerne i bestyrelserne. Jeg tror, der er en grund til, at vi egentlig skulle være dem, der fik oplysningerne. Og jeg vil være tryg ved, hvis det er udvalget, der så får den oplysning, så det ikke ryger her til byrådet. Helt enig i det, men lige en skærpelse på det der med, hvor det havner. Tak for det. Ole Vedbrandt. Ja, når vi i børne- og undervisningsudvalget har ønsket, at det skulle ligge i forvaltningen, så skyldes det jo, at der trods alt også er en måned imellem, at vi holder møder i børne- og undervisningsudvalget. Og det vil sige, at hvis man har en god grund til at træde ud af en skolebestyrelse hurtigt, og når først man har truffet beslutningen, så bliver man nok heller ikke særlig aktiv. I det her tilfælde er det jo en, hvor barnet har skiftet skole, og det vil sige, at man har måske tænkt sig at lægge et engagement i en ny skole i stedet for. Så derfor så finder jeg det i hvert fald, og det gjorde vi også i børne- og undervisningsudvalget, da vi behandlede det rigtigst, at
det kan blive administrativt behandlet, og så selvfølgelig blive orienteret til udvalget, og hvis byrådet gerne vil have det at vide, så kan de jo også blive orienteret om det. Fordi det er jo ikke en beslutning, som... altså, jeg kan ikke forestille mig, nogen her i byrådet vil sidde og sige, nej, Britt Kanstrup kan ikke få lov til at udtræde af Vibe Holmskolens skolebestyrelse. Hvorfor skulle man sige det? Tak for det. Pia Skorup. Ja, tak. Jamen, fra Venstre kan vi godt følge den indstilling, der er lavet, og... og man kan så sige, at hvis børn og undervisning gerne vil have en orientering omkring det, så synes jeg, det er fint. Jeg kan ikke se, at byrådet behøver at blive orienteret om, hvem der udtræder af skolebestyrelser. Tak. Tak for det. Kasper Bjerring? Ja, jeg vil bare foreslå det kompromis, som jeg tror, Ole Vedbrandt også lidt lagde op til, at vi delegerer kompetencen til at, kan man sige, også at tage imod beskeden til Center for Dagtilbud og Uddannelse, så vi kan komme videre, og så at vi tilføjer, som orienterer udvalget på førstkommende møde, altså børne- og undervisningsudvalget på førstkommende møde, og så vil den jo ligge som en sag, resten af byrådet har adgang til i børne- og undervisningsudvalgets dagsorden. Det tænker jeg i hvert fald vil være imødekommet Annelises ønske om, at jeg, som jeg hørte, at vi kan følge med, sker der et eller andet, hvor en masse forældre pludselig stopper af utilfredshed, og sådan, altså, så skal vi jo kunne se det. Skal det ikke drukne op på et kontor, vel? Og omvendt skal der jo hurtigt komme en ny ind, når det bare er sådan en helt almindelig udtrædelse som den her. Så lad os putte Ole Vedels forslag ind. Det kan jeg i hvert fald vil jeg gerne foreslå. Ja. Tak for det. Erkan Japitsi. Jamen, nu fik formanden jo sagt det, som jeg synes, man skulle gå med. Jeg kan godt føle, Annelise, i forhold til, at godt nok er der, kan man så sige, udvalgsmedlemmer i skolebestyrelserne der, men hvis den lander på administrationsborger, så bliver resten af byrådet jo ikke orienteret om det. Så det er jo fint nok, kan man så sige, at udvalget bliver orienteret, og dermed også, kan man så sige, byrådsmedlemmerne orienterer via adgang til den dagsorden der. Tak. Tak for det. Felicia Moratti. Tak. Sådan et forslag til et kompromis, som der bliver lagt op til, det vil vi gerne støtte op omkring fra Ishøjlistens side af. Tak. Så forslaget er, som jeg har opfattet det, at vi går med indstillingen byrådets orientering til efterretning og kompetencen vedrørende udtrædelser og skolebestyrelser delegeres til Center for Dagtilbud og Uddannelse, som efterfølgende orienterer børne- og undervisningsudvalget på førstkommende møde. Der nikkes rundt om bordet, det tilføjer vi indstillingen. Så går vi videre til sager fra Teknik- og Bygningsudvalget. Henrik Olsen, værsgo. Ja, tak. Og første sag på af de tekniske sager, det er punkt 84, og det er Ishøj Kommune, der har udfærdiget et høringssvar til forslag for et nyt landsplansdirektiv. Det er sådan, at Bolig- og Planstyrelsen de har sendt et forslag til et nyt landplansdirektiv i høring, og det vedrører udpegning af nye grønne kiler, samt mulighed for, der i særlige tilfælde kan opføres nye bygninger med almindelige rekreative formål. Der er udarbejdet et høringssvar til forslaget fra Ishøj Kommune, som foreslås afsendt til styrelsen, og der er en frist for indsendelse af høringssvaret den 19. april. Så vi har lidt tid at løbe på endnu. Og lidt om formålet med forslaget, det er at udvide hovedstadens sammenhængende grønne kiler, herunder øge adgangen til områder med mangfoldigt dyr og planteliv, og det er jo noget, vi måske godt kan lide, og noget, der er op i tiden lige i øjeblikket i hvert fald. Og så er det dels at give bedre muligheder for etablering af bygninger til almene rekreative formål med foreslåede ændringer, der vil i områder, der ikke er omfattet af transportkorridorer, kunne opføres mindre bebyggelser til almene rekreative formål, så frem de opfylder visse betingelser. Og der er en masse underpunkter her, hvad man skal opfylde for at kan lave det. For Ishøjs vedkommende ligger der en del af de grønne kiler, samt i transportkorridorer og eksempelvis området nord for Ishøj Landsby. Her vil ændringen ikke medføre de nye muligheder. Og der er også andre områder i Ishøj Kommune, der kunne blive omfattet af disse områder. Landsplandirektivet de er ikke i sig selv forbundet med økonomiske omkostninger for kommunen. Og Teknik- og Bygningsudvalget indstiller, at høringssvaret det vedtages,
og at ligeledes har økonomi- og planudvalget indstillet, at teknik- og bygningsudvalgets indstilling også følges. Tak. Er der bemærkninger til høringssvaret til landsplansdirektiv? Det er ikke tilfældet, så må du gerne gå videre til næste sag, Henrik. Det gør jeg da med glæde. Og det er sag 85, og det er trafikløsninger i det lille område, i det lille erhvervsområde. Og nu tror jeg alle sammen, vi skal til at snakke veje. Det skal vi faktisk slet ikke. Fordi i forbindelse med omdannelsen af det lille erhvervsområde fra erhvervsområde til et boligområde, viser de indledende forundersøgelser, at alle regn- og spildevandsledninger de skal udskiftes. Det er jo et erhvervsområde, der er fra ca. 1967, og de er ved at have udtjent sin værnepligt, så inden vi går i gang med at lave helt store trafikomlægninger, så er der i hvert fald blevet lavet sådan, at der er blevet set på, at de skal udskiftes. Konsekvensen af de kommunale investeringer i det nye vejforløb, det er etablering af en grøn park, det øges samt at anlægsbevillingerne forskydes fra 26 til 27, og det foreslås samtidig, at der afsættes midler til intern ressource til at forestå projektet. Derfor søger Center for Park og Vej og Miljø om en tillægsbevilling på 2,3 millioner kroner for perioden 22 til 27. Tillægsbevillingen konteres som anlægsudgifter og påvirker dermed ikke servicerammen. Og i takt med udviklingen af det nye lille erhvervsområde fra erhvervsområde til boligområde, har Ishøj Kommune i samarbejde med Ishøj Forsyning udarbejdet et forslag til etablering af nye vejforhold, en ny grøn plads med videre i området. I budgetårene 22, 23 og 24 og 25 er der derfor hensat 1,2 millioner, 4,9 millioner og 2,2 millioner kroner. Det vil sige en samlet projektsum på 8,3 millioner. Der er i forbindelse med de forskellige politiske drøftelser i de relevante fagudvalg blev påpeget, at der er grundlæggende behov for at få kigget på de trafikale løsninger i området. Og det er noget, vi skal lidt i gang med i teknik- og bygningsudvalget allerede. Med opstart i marken i foråret ca. 2024 med opgravning af til anlægning af de nye rør, der ventes for projektet afsluttet i sommeren 2027, men allerede fra nu af er vi gået i gang med at kigge på, hvordan det hele det skal i gang sættes. Og der er selvfølgelig også noget økonomi i det her, der er lavet planskemaer nedenunder, som man kan se på dagsordenen. Og administrationens forslag til beslutning, det er, at teknik- og bygningsudvalg indstiller, at der gives en tillægsbevilling på 2,3 millioner kroner, som dækker projektets estimerede merudgifter. At der er tillægsbevilling afsættes 1,8 millioner til finansieringen af en intern ressourceperson til projektet i hele perioden. Og at der afgives ligeledes 250.000 kroner af budgettet til projektstart i 2022. Og der er en supplerende fremstilling her efter teknik- og bygningsudvalgets møde, er skemaet revideret og korrigeret, og økonomi- og planudvalget de indstiller ligeledes, at teknik- og bygningsudvalgets indstilling den følges. Med den tilføjelse, at udgiften på de 250.000, de finansieres af økonomi- og planudvalgets pulje, så den herefter udgør 1.273.000. Tak. Tak for det, Henrik. Ole Vedel Brandt. Ja, det er jo ganske rigtigt, hvad Henrik påpeger, at nu tror man, det handler om veje. Og det gjorde det så næsten ikke, lidt alligevel. Men når nu man skal i gang med så stort et kloakrenoveringsprojekt, så kommer man jo til at grave de veje op, som er der. Og det var også noget af det, der står i det. Så ville det måske være på sin plads, at man, når nu at man er færdig med at grave i vejen og har lagt kloakrør ned og så videre og retablere det, at man så prøver at finde plads til nogle cykelstier. Fordi bortset fra landsbyerne og strandområdet, så er det, der indtil videre har heddet det lille eller det gamle industriområde, det eneste sted i Ishøj, der ikke er dækket af cykelstier. Forud for kommunalvalget, der havde Dansk Cyklistforbund inviteret os på en tur rundt og vise nogle af de steder, der var problematiske. Og der var altså nogle steder hernede i det lille erhvervsområde, der bestemt var problematiske, efter der blev bygget og oversigtsforholdene blev klart forringet. Så det vil jeg godt bede om, at man i teknik- og bygningsudvalget får taget
med ind, at der planlægges at etablere cykelstier i området, når det er, at man retablerer efter endt arbejde. Og så en anden ting, men den skal nok komme på et andet tidspunkt. Trafikale løsninger, det er også noget med offentlig transport af forskellige arter, men den går jeg ud fra, at vi tager på et andet tidspunkt. Tak for det. Thomas Hjort Rasmussen. Og jeg kan love dig, at teknik- og bygningsudvalget nok skal holde øje med trafiksikkerheden i området, fordi det er noget af det, vi har påpeget. Og nu har vi heldigvis fået en ny cykelsti om langs banen og rundt, og vi mangler måske nogle forbindelser hen til den og sådan nogle ting. Men vi har set nogle løsninger på de der veje der, som kan imødekomme noget af det der. Jeg er ikke sikker på, at der er plads til cykelstier i selve planen på begge veje i hvert fald. Men jeg tror, vi kan tænke det der trafiksikkerhed ind. Vi har i hvert fald fokus på det, Ole. Det var det, jeg vil sige. Tak. Tak for det. Melissa Moradi. Tak. Jeg ved ikke, om det hører til under det her punkt, men nu vil jeg nævne det alligevel. Jeg synes også, det er værd at tage op i forhold til de forskellige varmekilder, der er i området lige nu, og hvis der eventuelt skal installeres fjernvarme, at man så måske... Nå, det er der i forhånd. Okay. Ja, tak. Det er jo netop et område, som ligger rigtig tæt på varmeværket, så lige præcis der er der fjernvarme i jorden allerede. Men godt set. Annelise Madsen. Tak. Det her, det handler også om at få lavet trafikmulighederne i området på et tidspunkt, hvor det er, man er færdig med at bygge det meste af det. Altså, det er en rivende udvikling nu, så jeg tror også, at man skal passe på med at gå for tidligt i gang. Altså, selvfølgelig skulle vi have den cykelsti, som ligger der nu. Og kan man på nogen måde få lagt noget ind, så man kan komme mellem de to veje på en cykelsti et eller andet sted, så vil det også være rigtig godt. Altså, vi skal få passet på alle de der små nye cyklister, der bor nu dernede allerede. Men der er rigtig meget, der stadig skal bygges, så det bliver noget med at få ventet lige lidt. Altså hold lige lidt igen med at begynde at lave om på det hele, og så bagefter så ligger vi og kører det hele i smadder vejene og nye fortorv og så videre, fordi vi skal køre med store maskiner. Ikke? Altså, den er sådan lidt... er det måske lidt for tidligt. Men nu er der en, der bliver sat på at skulle køre det her projekt. Det er jo så fint. Vi har bare allerede set nogle projekter, som lå for hele området, og som også er blevet vist i området til beboerne, som var meget fine. Og jeg ved ikke, hvor meget nyt der skulle til, så det skal være for 1,8 millioner, der er en, der skal være fast ansat i hele den tid til at drive det her projekt. Jeg havde egentlig forventet, det var noget, der røg ind under de ansatte, der allerede er på teknik- og bygningsområdet. Men det håber jeg, udvalget har styr på. Tak. Tak for det. Så er det Ole Bækman. Ja tak. Hele det område har nogle udfordringer, både med parkering og trafikale forhold. Og det er ikke kun cykelstier, og hvis man taler om separate cykelstier, så er der også løsningsmuligheder for, at man kan kombinere fortog med cykelstier. Det har vi set andre steder i kommunen med stor succes. Det skal bare skiltes selvfølgelig. Men det er jo nogle af de ting, der skal behandles i teknik- og bygningsudvalget for at finde frem til de mest hensigtsmæssige løsninger. Sådan så vi ikke får et område dernede, med, hvor der er mangel på parkeringspladser, store varevogner og lastbiler parkerer der, som ikke har lov til at parkere der. Og folk, der er ikke plads til separate cykelstier, det tror jeg ikke på, der er. Så jeg tror, vi er nødt til at se på noget kombination der, sådan så vi får det løst hensigtsmæssigt. Og det tror jeg faktisk, udvalget er fuldstændig opmærksom på. Og der vil jeg gerne echo Thomas' bemærkning. Tak for det. Henrik Olsen, for en afsluttende bemærkning til den her sag. Ja, det skal jeg gøre. Vi har jo en meget spæd beskyttelse af hele det her projekt. Men min filosofi, og det har været fra dag 1, da jeg tiltrådte som formand for teknik- og bygningsudvalget, det er, når vi skal i jorden, så skal vi kun derned én gang.
og det gør ikke noget forskellige organisationer eller firmaer, hvad der nu skal proppes i jorden, at de kan snakke sammen, så vi ikke får lavet et projekt, hvor vi får lagt det hele i jorden, og så er det lappet, og så kommer det i 3 måneder efter og skal grave det hele op. Jeg vil gerne have, at det bliver gjort én gang for alle, når man skal i jorden, så det hele det er liggende i jorden på en gang, så man ikke skal ligge og grave op alle mulige flere hundrede gange. Det er modstander. Tak. Ja, tak. Og der var almindelig opbakning til sagen her, så vi giver en tillægsbevilling, så vi kan komme i gang med at projektere og lave det konkrete anlæg af veje nede i det her område. Sådan så, at vi kan tilgodese trafikken, eller hvad trafiksikkerheden ikke kun hos de små, men også hos de store cyklister. Så hermed går vi til de åbne efterretningssager. Det er sagerne nummer 87-93. Jeg har en enkelt bemærkning til sag nummer 87. Det er kommissorium til samarbejde mellem Køge Bugt kommunerne. Her har de 7 borgmester langs Køge Bugt indgået et samarbejde med henblik på at henlede opmærksomheden på de ting, der foregår i Køge Bugt, og få en samlet miljøvurdering af alle de mange initiativer, man har i bugten i øjeblikket. Og til det samarbejde har vi udarbejdet et kommissorium, og det synes jeg retfærdigvis, at byrådet skal have indsigt i, hvad det er for en aftale, vi har indgået borgmestrene imellem omkring det her. Så det er hermed fremlagt for jer. Jeg skal høre, om der er nogen, der har bemærkninger til sag 87. Det er så rodet altid, når vi forelægger det på den her måde. Det har Ole Vedel. Værsgo. Ja, tak. Jeg er glad for det kommissorium, der er fremlagt. Også at man tager hånd om de støjproblemer, der også er, fordi ellers kunne det meget let komme til at handle om ting, der foregår ude i vandet. Og det er selvfølgelig nok så alvorligt, men det er også alvorligt, at vi bor i et støjplaget område, og hvor vi med de der 9 nye øer, hvis de kommer ude ved Avøre Holme og Lynetteholmen, kommer til at kunne se frem til en meget stor trafik, dels i byggeperioden og dels efterfølgende for dem, der skal dertil for at arbejde eller fra for at arbejde andre steder, hvis det er der, de bor osv. Så det glæder mig, at Ishøj Kommune er gået med i det kommissorium og ser frem til at følge med i det så godt, som det nu lader sig give sig. Ja, nu har den nye transportminister jo i hvert fald i første omgang stoppet klapningen, og man kunne jo have den fornemmelse, at det var en gratis omgang i og med, at klapningstilladelsen udløb for sommeren og er indstillet for det næste halvår. Jeg har en forventning om, at der rent faktisk bliver set på alternative løsninger, sådan som det er blevet lovet i pressen. Og jeg har i hvert fald sammen med flere andre socialdemokratiske borgmestre et opfølgende møde med transportministeren og miljøministeren og bolig- og indenrigsministeren omkring det her allerede i næste måned. Så jeg håber, at der er handling bag ordene hos transportministeren. Pia Skorp, du vil gerne have ordet til en anden sag. Værsgo. Ja, tak. Og det er til sag 91, som handler omkring trivsel og selvværd blandt kommunens skoleelever, hvor at vi i budgetforliget aftalte at afsætte 1 million af til det her projekt. Og der er så også udarbejdet et notat, og det er ikke, fordi jeg har de store kommentarer til selve notatet. Jeg synes, målgruppen og det er fuldstændig fint. Det, jeg bare bliver lidt ked af, det er, at når man læser det notat, så så finder man ikke ordet selvværd et eneste sted i stort set i det notat. Trivsel står der rigtig mange gange, men ikke selvværd. Og det er jo sådan, at man kan, når man arbejder med børns selvværd, så arbejder man indirekte også med deres trivsel, for det kan man simpelthen ikke arbejde med uden. Men man kan sagtens arbejde med trivsel uden at arbejde med selvværd. Så jeg er faktisk rigtig ked af, at selvværd ikke fylder noget som helst i det notat. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at man ville tage med og arbejde ind i det, så vi rent faktisk også kigger ind i børnenes selvværd. Tak. Tak for det, og Pia, du påpegede det samme i økonomi- og planudvalget, og jeg er sikker på, at børne- og undervisningsudvalget har taget det til sig, at de får det indarbejdet i det materiale. Er der andre, der ønsker ordet til sag 91? Nej. Men Sten Skovhus, du vil gerne have ordet til en af de andre sager. Værsgo. Tak. Jeg har faktisk en lille kort bemærkning til 2 af sagerne, og der er lidt rod i min dagsorden her, fordi jeg har ikke den, efter I har flyttet sig. Jeg ved ikke lige, hvad det er for en. Mm-hmm. Nej, det går ikke så. Jeg kan tage det. Det er den ene her, det er generalforsamlingen på forsyningsselskaberne. Og jeg er godt klar over, at Ishøj Kommune ejer dem alle sammen, og derved sidder på alle stemmerne.
Men er det ikke et lidt demokratisk fejlgreb at skrive referatet, inden generalforsamlingen er blevet afholdt? Specielt når vi lige i øjeblikket har demokrati oppe på verdensplan, så synes jeg, at det burde man måske lige have overvejet ikke at lægge referatet ind i sagen som bilag, inden den bliver afholdt efter generalforsamlingen, eller efter byrådet. Tak for den bemærkning. Ja, der, havde lige en anden en. Ja, men lad os lige høre, er der andre, der vil sige noget til sag 90? Det er ikke tilfældet. Så får lov at gå videre med den næste sag. Så fortsætter jeg. Det er til den sag med opgørelsen over personalet på det nye plejehjemsafsnit, hvor vi har lavet hvad hedder det, ældreboligerne om til plejehjem. Jeg har ikke noget til selve opgørelsen, det har jeg ikke nogen beregninger på, det er sikkert ganske, ganske udmærket. Det jeg vil sige, det er, at nu laver vi sådan en opgørelse her, der er ikke helt klar oplevelse på vores udkørende team og i de nye plejehjemsafdelinger om, hvem der skal tage sig af dem, der bor i ældreboliger om natten. Og det kan godt ske, når vi nu laver sådan en opgørelse over, hvilket type personale der skal være, så kunne man måske godt lige være opmærksom på, at det kunne være en fordel at lave en opgørelse, eller en manual, eller hvad man nu vil kalde det, til dem, der stadigvæk bor i ældreboligerne. Fordi hvis de skal have hjælp, skal have behov om natten, så er det udkørende team, og de kan tit komme op fra Tors bo. Hvorimod skal de have hjælp om dagen, så er det fra Kærbos. Det giver altså noget. Og når de så ikke ved det, altså de to afsnit ikke ved det, så giver det noget uro. Så jeg kunne godt ønske mig, at man i hvert fald lige er lidt opmærksom på, at der stadigvæk er ældreboliger i de, nye plejehjemsafsnit. Jeg kigger på formanden for udvalget, og det kan jeg se, at han har noteret sig. Anne-Lise Madsen, er det også til den her sag? Værsgod. Sag 92. På Social- og Sundhedsudvalgets møde 17. februar, der talte vi jo om det her med, hvor meget økonomi skulle der til for at drive en afdeling med 9 beboere. Og vi taler om de to afdelinger, som Sten Skovhus også lige har påbaret, som er omdannet fra ældreboliger til plejeboliger. Og i den forbindelse, der bad jeg forvaltningen om at udarbejde en skitse for, hvordan de her 4,342 millioner kroner om året til drift per afdeling, hvordan det kunne dække de 24 timer i døgnet hele året rundt med hensyn til pleje. Jeg har så fået en opgørelse her, som jeg synes, at jeg skulle dele med alle andre. Sygepleje, det er 41 timer per uge. Sosu dagvagt, det er 362 timer per uge. Sosu aftenvagt, 181 timer per uge. Sosu nattevagt, 58 timer per uge. Og rengøringspersonale, 57 timer per uge. Det er det, der er af personale til en afdeling med 9 mennesker, der skal hjælpes og have mulighed for hjælp hele døgnet rundt. Jeg ved ikke, om der er andre, der sidder og tænker, hvordan kan 58 timer nattevagt om ugen dække 9 borgere, hvoraf flere med garanti vil være demente. Mange demente går op, farer rundt, vender op og ned på nat og dag. Der er faktisk en del at lave på et plejehjem, hvor der også selvfølgelig vil være demente mennesker, i nattetimerne. Og nu ligger det frit tilgængeligt, og så må vi se, hvordan det her det kommer til at spænde af. Jeg har svært ved at se, hvordan det her det kan blive til god værdig pleje med de timetal, der er sat på. Men nu ligger det i hvert fald tilgængeligt for borgerne, og alle kan gå ind og kigge på dagsordenen herfra byrådsmødet på internettet og se under punkt 92, der ligger det her forslag til, hvor mange timer der skal være per uge. Tak. Tak for det.
Og med de bemærkninger, så tror jeg, vi er nået til vejs ende. Tak for en... Nå, så får du ordet til den. Værsgo, Annelise. Men nu blev det sådan lidt rodet, det her jo, fordi at vi sprang rundt i punkterne lige pludselig alligevel. Det var til punkt 89. Og det er jo det budget for 2023, som vi så småt er ved at tage hul på. Og hvor at der er et arbejde nu på det her tidlige tidspunkt med det, vi kalder et rådighedskatalog. Og der har vi jo så, der har I, på nær mig, tilsluttet sig en indstilling om, og på nuværende tidspunkt skulle kunne gå ud og finde besparelser for det næste år for omkring 22 millioner. Og i den anledning, der har jeg sagt, at på Social- og Sundhedsudvalgets område mener jeg ikke, at man kan tillade sig, når vi ved, at det demografiske træk det er, som det er, så mener jeg ikke, at vi kan tillade os at gå ind og begynde at pege på besparelser. Vi skal nærmere have en måde, vi kan flytte rundt på, og vi skal have lavet andre måder at gøre en masse ting på, rent teknisk også, for at få enderne til at nå sammen. Vi har et social- og handicapområde, der skriger på opmærksomhed med opnormering og bedre uddannet personale. Og det er vi simpelthen nødt til at tage alvorligt. Og så nytter det ikke noget, at vi nu skal sidde og bruge energi på og sidde med linealen og se, hvor er der lige noget, vi kan pille i ud af det budget, der ligger på Social- og Sundhedsudvalgets område, hvor at langt størstedelen af det er ydelser, som folk har ret til efter lovgivningen. Tak. Tak for det indlæg. Jeg vil gerne lige sige, at man skal ikke finde besparelser for 22 millioner. Man skal indstille forslag til besparelser, som vi efterfølgende skal drøfte det konkrete indhold af. Og jeg vil appellere til, at vi ikke tager hul på budgetforhandlingerne i dag. Det her er en efterretningssag. Økonomiudvalget har besluttet, hvor meget udvalgene hver især skal finde forslag til besparelser for, og det er hermed fremlagt til byrådet til efterretning. Det fik Kasper til at trække sig fra talerlisten, og Ole Vedel til at trække sig fra... Og så har vi ikke nogen tilbage på talerlisten. Tak for det. Alle partier er indbudt til indledende budgetforhandlinger senere her på måneden, og der tager vi hul på det. Men på et eller andet tidspunkt skal vi jo bede administrationen om at kigge på, hvor der kan rationaliseres, og det her med rammen, som administrationen har arbejdet ud fra. Med de ord, så tror jeg, at jeg vil sige tak for i aften. Tak for en god debat, og også en følelsesladet debat. De af jer, som kan godkende, at I har deltaget i møde, at alle sagerne er blevet behandlet efter alle anvisninger osv. osv. I skal godkende dagsordenen elektronisk. Hvis man har behov for at vente med at godkende, at man har deltaget i behandling af sagerne, til man har set referatet, så må man også gerne det. Tak for i aften. Tak for god orden.